velkommen til Aarhus, nærmere betegnet Valborgskovhallen, hvor vi skal se Bakkenbergs kamp i Eurochallenge Gruppe L mod Ural Ekaterinburg. Bakkenbergs tager hul på deres 10. kamp i Eurochallenge. De har indtil videre vundet 3, og mund ikke i aften, at de vil forsøge at se, om de kan sende russerne tilbage til Ural med et nederlag. Chris Christoffersen, som her tog imod sin tidligere holdkammerat Aaron McGee, skal se, om han ikke kan løfte sit spil til nye højder, og Bakkenbergs kan få en sejr. Velkommen indenfor i Valborgskovhallen, og det er som sagt det 10. Eurochallenge kamp i år for Bakkenbergs. De første 9, der har de tabt 6 og vundet 3. De er kommet videre til anden runde. Det har været en stor succes. Lad os se, om det ikke også bliver det i aften. Velkommen til Eurochallenge, og velkommen til Valborgskovhallen. Og publikum virker klar fra start, og afleveringen, den sidder der. Ja tak! Nikolaj Iversen! Ja! Er tilbage. Her hvor de stammer, kaster den ned. Og der er 3 point. 4,5 meter bag 3 point. Værsgo. Han serverer endnu en. Ja, sådan. Thomas Lærke. Det er mange, mange år siden, vi har set Bakkenbergs spille så godt i så lang tid. Ja, der blev sagt, det er mange, mange år siden, vi har set Bakken spille så godt. Lad os håbe, de kommer til at spille så godt i aften. Til at lede os igennem slaget, Thomas Johansen, der er vi dig med. Og tror du, de kommer til at spille så godt, som vi har set i nogle af de foregående kampe? Jeg synes i hvert fald, at de har spillet rigtig godt i rigtig mange af de kampe, som jeg har set. Og det kunne man godt forestille sig, at det her det godt kunne være en tæt kamp i rigtig lang tid. De spiller mod et rigtig godt russisk hold, som har vundet alle deres kampe her i anden runde. Hvordan ser du deres chancer i dag? Jeg tror, at Ekaterinburg de er favorit til at vinde den her kamp. Det er helt sikkert. Men Bakken har 3 kampe tilbage. Og hvis de skal have en sejr ud af de her sidste 3 kampe, så tror jeg, det bliver i dag her på hjemmebane. Sidst vi var her i hallen, der mødte de hviderussiske Smoky Minsk. Russisk basket, Thomas. Det er noget lidt andet end kontinental europæisk basket. Ja, generelt så har det jo bare et højere niveau, kan man sige, hele vejen ned igennem deres basketsystem. Og de spiller som regel bare fysisk. De har nogle store spillere med. Og så har de altid krydret det med som regel nogle rigtig dygtige amerikanere også. Hvis vi ser på resultaterne og stillingen i gruppe L, så kan vi se, at Ural Ekaterinburg, de har altså spillet 3 kampe her i anden runde. De har vundet alle 3 og ligger dermed nummer 1 med 6 point. Smoky Minsk ligger nummer 2. De slog Bakkenbergs sidst vi var her. KTP Kotka fra Finland ligger nummer 3, og Bakkenbergs altså med 0 sejre i 3 kampe her i anden runde ligger nummer 4. Hvis vi ser Bakkens anden runde kampe indtil nu, ja, så tabte de altså med 14 point i Ekaterinburg. De tabte med 4 point på hjemmebane til Pinsk og Kotka, og så tabte de sidste, vi var her i hallen, til Smoky Minsk fra Hviderusland med 83-76. Og Thomas, vi skal tale lidt om, hvad det egentlig kræver at deltage i Europacup. Altså, hvad er det for et setup, man går ind til sådan som Bakkenbergs, når man deltager i Europacupen? Jamen, for det første, så har man jo underlagt en FIBA's regler i forhold til, hvordan sådan nogle kampe skal afvikles. Og jeg tror allerede der er der nogle udfordringer i forhold til halvgulv og i forhold til sponsorer og i forhold til alt det hele den afvikling der er, hvornår kampen skal starte og så videre. Så på den måde er der rigtig meget, som skal være på plads, inden man overhovedet går ind til sådan noget her. Ja, for der er jo flere danske klubber, som i løbet af de sidste mange år, ligesom ikke har, de har måske været i finalen eller vundet en pokalfinal, altså ud over Bakkenbergs, men de har også, ligesom Bakkenbergs, holdt sig fra at deltage. Er det grundet, tror du, det store setup omkring det, eller er det måske også økonomien? Ja, jeg tror helt klart, det er økonomien. Det er altså rigtig, rigtig dyrt. Det er meget omkostningsfyldt at være en del af den her turnering her. Og det er helt klart nummer 1 i forhold til de forhindringer, der er for, at klubberne skulle deltage i Eurochallenge. Netop økonomien i det at deltage i Eurochallenge, det har vi talt med Michael Pilos om, og hvordan det måske blev lidt dyrere end beregnet, det at gå videre til anden runde. Ja, nu har vi ikke gjort boet helt op endnu, men der er ingen tvivl om, der var vi havde fin økonomi om første runde og havde klar greb om udgifterne. Det at gå videre til anden runde, det har været en stor udfordring. Vi har hævet nogle af udgifterne, har vi fået udlignet. Men der er stadig nogen tilbage, som vi mangler at få helt styr på. Så der kommer et underskud på deltagelsen, desværre. Det faktum, at der er 2 russiske hold med, som også ligger temmelig langt væk, er det et fordyrende mellemled? Nu vil jeg lige gøre opmærksom på, at det er et russisk og et hviderussisk hold, og ikke 2 russiske. Det russiske hold, det har været en rigtig dyr tur. Både rejsen, men også det at få visum. Det hviderussiske har faktisk været en af de billigste ture, vi har været på. Så det er ikke altid, hvad land det kommer fra. Det er mere et spørgsmål om, hvor langt er det fra den centrale lufthavn i det land. Så det at flyve til Helsinki er okay. Det at flyve videre til Joensuu, det gør det rigtig dyrt. Hvordan har det her nogen indflydelse på en eventuel deltagelse i næste års Eurochallenge? Det har vi ikke taget stilling til endnu. Vi havde egentlig taget en beslutning om, at
hvis vi kvalificerede os, hvis man kan sige det sådan, hvis vi leverede et ordentligt resultat i den hjemlige liga, så ville vi også automatisk deltage i den efterfølgende Europacup. Det, at det nu kommer til at koste penge, det må vi se, om det får indflydelse på det. Det håber jeg selvfølgelig ikke, det gør, men nu må lige se, hvad tallene viser først. Ja, vi håber naturligvis ikke, det her får indflydelse på, om Bakkenbergs har lyst til at deltage igen. Og Thomas, han svarer lidt på det, vi spurgte om, eller det, vi talte om før. Det er bare meget dyrt at være med. Ja, men det er det, og man kan sige, de havde en fin økonomi til at være med i den første runde, og havde måske ikke regnet med at gå videre til top 16, og så blev det dyrt lige pludselig. Og skal de videre til næste runde, ja, så skal de slå UAL Ekaterinburg. Og hvis man ser på oddset, ja, så tror oddsætterne ikke helt på det. Altså 72 på hjemmeholdet Bakkenbergs, 1,47 på UAL Ekaterinburg. Jeg ved ikke, om du spiller, Thomas. Er du fristet af nogle af de her odds? Nej, jeg synes måske, det er rimelig fair odds. Altså, Ekaterinburg, de er favoritter og bør også vinde i dag. Men lad os nu se, om ikke Bakkenbergs, de kan holde den tæt. Der er fordel på at spille over de her 154 point, og Bakkenbergs, de scorer ret mange point på hjemmebane. Det er måske et meget godt spil. Ja, altså det kunne man godt, og det kunne sagtens blive en kamp, hvor der blev scoret rigtig mange point. Det her russiske hold, det er altså et hold, som ikke spiller med specielt mange høje spillere. De har rigtig en høj gennemsnitshøjde, kan man sige, men de er ikke nogen Chris Christoffersen eller nogen spillere på over 2,3 meter. Hvordan ser du det i forhold til Bakkens hold? Jamen, det er meget fysisk hold, og man kan sige, at i de kampe, som Bakken har spillet i år, jamen, der er det jo helt klart, at Chris Christoffersen, han er den her store magtfaktor under kurven. Han er virkelig svær, også for de hold, der spiller Euro Challenge, at spille imod ham. Så det er klart, at det er noget, som Ekaterinburg, de har forberedt sig på, hvordan de skal tackle ham. Netop Chris Christoffersen er altså matchet op i dag over for Aaron McGee, en spiller, han spillede på hold med for 11 år siden i Pesaro i Italien. McGee, en rigtig, rigtig fysisk spiller. Meget stærk, men ikke specielt høj. Han klarede sig rigtig godt mod Chris Christoffersen i kampen i Ekaterinburg. Hvad kan de gøre i dag? Jamen, jeg tror ikke, altså, han vil gerne gå lidt ud nogle gange og skyde. Han er ikke den der typiske center, som regel, der bare spiller under kur. Han kan godt træde lidt ud og lave lille hopskud, og det er nogle gange det, som er svært for sådan en som Chris, hvis han skal bevæge sig lidt for langt væk fra kurven. Og, altså, så jeg tror, at de vil prøve at holde Chris så meget som muligt under kurven. Og så se om hvordan det går med McGee, om man rammer nogle skud. Så gør jeg det, så må de lave om i taktikken. Hvad er dagens gameplan for Bakkenbergs? Det finder vi ud af. Vi tog en snak med Villetummerne. I think for us it's more about controlling them than it is about anything else. That we want to take the ball away from their point guard. We want to make Harris work for everything he's gonna get. And when Harris is handling the ball, they don't run their team offense as well as if Glazunov, the point guard, handles the ball. He's leading the Euro Challenge in assists, and he's really making things happen for them. So if we can keep the ball away from him, I think it's going to hurt their team offense. The American center, Aaron McGee, he got the better of Chris Christoffersen last time. Have you prepared anything new? No, but I think Chris is going to be mad enough now. And now Aaron McGee had to sit in those small airplanes and had to take the 5-hour time difference. So I think Chris is going to kick his ass today. Who else is going to be a key player for your team in order for you to get a win today? I'm actually Thomas, of course. Thomas is going to guard Harris, and that's a really key matchup for us. And then whether Kenny can handle the point guard. Like, I think if we can handle Glazunov and Harris, we're going to be really good in the other positions. But their guards are really good, and they really run the team really well for them. And they are dangerous scoring-wise also. So if Kenny and Thomas can handle that, those matchups, then we really have a good chance here. Ja, om Bakkenbergs kan håndtere de russiske guards, det finder vi ud af, når vi kommer tilbage og sætter spillet i gang. Vi tager lige nogle reklamer, og så er vi tilbage i Valborgskøjlen.
Det der er et sidelinje headset. Det der er et sidelinje headset. Kommentator Jens, kan du høre mig? Det der er et sidelinje headset. Der er måske meget larm herinde. Det der er det headset, vi sætter på en mand, der skal interviews på sidelinjen. Vi er så småt ved at være klar til kampstart her i Valborigskovhallen, hvor Bakkenbergs og Ural Ekaterinburg altså mødes i Eurochallenge gruppe L. Og Thomas Johansen, Bakkenbergs altså lige blevet præsenteret her i hallen. Masser af tilskuer, god stemning, og det er jo det vi har set i de andre kampe også, kan bære Bakken frem. Ja, det der er rigtig vigtigt for Bakkenbergs, det er, at kampen den skal være lige så langt som overhovedet muligt. Hvis den er lige, når der er cirka 3 minutter tilbage, så skal de nok have en chance for at vinde den også. Her vil jeg altså se nogle statistikker fra den første kamp. Og vi ser altså ikke Hansa Rindburg, de forsøgte 32 trepointsskud og scorede 9. Så ikke en imponerende procent, men et hold, der skyder rigtig meget udefra. Ja, og der kan man sige, at de har nogle rigtig gode trepointsskud, og hvis det er de rigtige, der skyder, så kan det blive rigtig farligt. Men det er rigtig mange trepointsskud. Men det er jo en af de ting, som Christiu gør rigtig godt. Altså, når han er derinde, jamen så bliver man tit tvunget til at tage skud udefra. Her vi har store og stærke Aaron McGee i billedet, som altså kommer til at blive matchet op direkte med Chris Christoffersen. McGee er både en stærk spiller, men også en spiller, som skyder rigtig godt. Ja, han er faktisk en rigtig god skytte, og han skyder faktisk 60% fra trepointslinjen. Han skyder bare ikke så mange gange helt derudefra, men er en rigtig god skytte. Og vi har dommerne til aftens kamp. Mindaugas Vitjerskis fra Litauen, Mathieu Hussele fra Frankrig. Og så tror jeg, der var en islænding også. Så var der en islænding blandt, jeg nåede ikke at fange hans navn. Hvis man skal sige nogle spillere på forhånd, Thomas, så man skal lægge mærke til på det her russiske hold. Så det er et rigtig godt bredt hold. Men der er to spillere, specielt de to guards, som er rigtig gode. Ja, men man siger, altså Lance Harris, den ene amerikaner, som er den her shooting guard, god til at kreere, en rigtig scorer. Og så måske den vigtigste spiller for dem egentlig, Anton Glasenov med nummer 8, som fører Eurochallenge i assist. Og er den her guard, der afleverer før han egentlig ser sin egen chance, men er utrolig klog og ser, er en rigtig smart point guard. Starterne på Ural Ekaterinburg, McGee, Glasenov, Harris,
Artisjen og Flis. For Bakkebæres er det altså Chris Christoffersen, Nikolaj Iversen, Thomas Lærke, Brandon Penn og Kenny Barker. Og det er altså den startende fem, vi har set det meste af året, der Bakke har været stærkest opstilling, og vi har set hver eneste kamp her i Eurocup. Her hvor vi får så tingene i gang. Bolden kontrolleres er til Shin, og så er det Glasnov med bolden. Og han vil have bolden rigtig meget, når russerne har bolden. Ja, og jeg tror, noget af det, som vi vil se fra Bakken Bæres, det er det her presforsvar, der gør, at de vil prøve at få nogle andre end Glasnov til at rydde bolden op. Og det synes jeg er en klog taktik. Nu ser om det er det, de gør, men det er jeg ret sikker på. Bolden ind til Christoffersen. Og så får vi en fejl. Døm på Glasnov. Bakker. Over til Thomas Lærke. Lærke, der blev fremmed af træneren jo i optakten, som er en vigtig spiller. Det er Christoffersen hen over magi. Og Thomas Lærke er også en af de spillere, der især i Euro Challenger har været helt fantastisk i disse kampene. Klassen op til magi, og så får vi kampens første 3 point. Aaron Magi, og her ser vi altså noget af det, han kan gøre. Magi, og en af de ting, som gør det svært for Chris Christoffersen at matche op med ham. Ja, fordi uanset hvad, så vil man ikke have, at Chris Christoffersen, han kommer helt ud til topfansningen for at dække op. Vi har brug for ham under kurven, og det bliver lidt pæst eller kolder for det her. Så lad os se, om Magi, han ikke brænder sin næste Lærke rundt om skrin ind på Harris. Indover blokerer Harris. Og Bakken bæres bold. 4 sekunder på skuddet. Lærke smider den smart ind til Christoffersen, der får den lille huskud hen over magi. Ja, og jeg synes, det er klogt af Bakken at gå ind til Chris her fra start af og se, om han kan få nogle nemme point tæt på kåen her. Lille backdoor-spil fra magi til Harris, og så står den 5-0. Ja, og det er lidt for nemt. Bakkebæres, de er nødt til at være mere aggressiv og deny de der cuts. Bakker over for Glasnov med venstre øjne, så får vi 2 point til Kenny Bakker. Og der ser vi det her pres fra Bakken Bæres, som tvinger Glasnov til at aflevere bolden. Og det er altså det karakteristiske Bakken Bæres presforsvar, han får Flis. Lille hopskud hen over Chris Christoffersen. Og de har altså håndteret ham meget godt i øjeblikket, Chris Christoffersen. Ja, det må jeg sige. Jeg synes faktisk, at Chris har fået nogle okay skud derinde. Og man kan sige, i andre tilfælde, så vil de være gået i. Det gør de så ikke i dag, og det er brandærgerligt, fordi han skal score nogle point. Bakker vælter Glasnov, og så sætter han 2 point. 4 point til Bakker, og 4 point til Bakken. Dimitri Flis, 3 points forsøg. Christoffersen rebounder. Pinden fra hjørnet. Der er kort Iversen, men ikke tilbage. Lærke ind til Christoffersen. Rundt om magi, trækker en fejl, og så scorer ikke med. Chris Christoffersen. 2 point og en fejl. Og det måtte han gerne gøre noget mere, det der, ikke Thomas? Ja, en fantastisk bevægelse her. Og helt rigtigt, der er dømt fejl der. Men det er noget af det, som jeg tror, Bakken vil blive ved med at gøre, som jeg synes, de skal. De bliver nødt til at blive ved med at gå ind til Chris, og hvis han kan få lidt 2A, så vil forsvaret nødt til at kollapse. Og så bliver skytterne frie lige pludselig. Chris Christoffersen scorer også i straffekastet og bringer balance i regnskabet. Ja, og den her matchup her, tror jeg, kan blive rigtig, rigtig spændende. Thomas Lærke mod Lance Harris. To eksplosive guards. Og hvis Harris vinke de andre engelske spillere væk, så sætter han Iversen af. Ja, og det der skud, vil han altid kunne få. Han altid kunne kreere sig ud af. Eller kreere sig til. Iversen får den stjålet af Dimitri Flis. Ind over Christoffersen og 2 point. Det der, det er altså meget godt. Det ser nemmere ud, end det er. Ja, men det er det, og det går stille og roligt. Han ser ham lige an. Og ind til Chris igen. Til Brandon Penn. Og Penn scorer rundt om Artesian. Og så er det Chris Christoffersen mod Flis en gang til.
Blis ud bag træeren. Og det der tror jeg ikke, at man som træner sidder og synes, at et godt skud, bare flabet lige at trække ud og skyde en træer og blive ja, godt, hvis man scorer. Og faktisk anden gang, han gør det. Ja. Kristoffersen Siversen angriber Blis. Og med venstre hånden, store to point, Nikolaj Iversen. Og så Bankenbergs foran for første gang i dag. Glasunov til Magi. Glasunov med en lille floater, pen rebounder. Og så er det pen overfor Tersin, og så scorer han to point. Magi på to point, scorer bakker på rebounden. Tadepunkt forsøger at bakke. Og stærk rebound her. Og Penn kæmper sig til bolden. Bakker holder de i live. Chris Kristoffersen. Superspil af Bakker og Penn. Så får vi en fejl. Angrebsfejl. Dømt på Nikolaj Iversen. Så vi ser Brandon Penn og Kenny Barker. Bakkenberg så skiftet ud. Ind er kommet Andreas Jakobsen, Morten Salert og Søren Ege. Ud er gået Barker, Penn og Iversen. Glasunov. To point. Jakobsen. Ind blandt venner og fjender og mister bolden. Ja, skidt start for Andreas, og han tøner over for første possession her. Glasunov, tager på et forsøg. Russerne har fået Cheremny. Ind den store mand i midten. Vi fik sagt, at de ikke havde en spiller over 2,3 meter. De har altså Jeremy på 2,12, men han spiller ikke særlig meget. Nej, og man kan sige, at han er nok derinde for at lige give Magi en pause her, og så ser vi Magi igen, og han har fået pusten. Harris forbi Lærke, hen over Lærke. Godt forsvar. Virkelig godt forsvar, Thomas Lærke her. Spiller rigtig godt med. Så russerne går Glasunov ud, hvor Rodokanov kommer ind. Og så sætter Chris Kristoffersen ud, og Kohli kommer ind. Salers får ikke kontrolleret rebounden, så ender den hos Harris. Nikolajev. Og godt hold i live af Quincy Okoli. Lærke tilbage til Salerts. Med 3 point. Morten Salerts. Øger Bakkens forspring til 16-11. Og godt forsvar. Salerts igen. Rigtigt sted. Rigtigt tidspunkt. Ja, og det er tydeligt at se, at den russiske spiller tror, at der skal til at lave spejl eller andet, men han trækker sig rigtig flot, Morten. Og helt rigtigt. Og Salers, der er jo flere af de her europæiske kampe, der er kommet ind og har været forskellen på bænken. Ja, men Salers er en rigtig dygtig spiller. Jeg er over for Rodokanov, og så kaster han. Så kaster han altså til Quincy Okoli. Der var ved at lave en plakat ud af Cheremny på den her. Og de millimeter, Thomas, fra... Ja, og det ser jo helt tosset ud, men det der er jo Okolis skud. Det er jo lige præcis det, der han kan, og der er helt klart fejl. Ellers ville han have smadret dunket. Kenny Barker kommer ind, Thomas Lærke sætter sig ud. Kåne scorer det første. Noget af det, som man kan sige, at Bakkenbergs ikke er så frygtelig gode til, det er jo faktisk at skyde straffe. Jeg tror, de skyder under 70% som hold.
Og det er bare vigtigt, at man især i de her kampe, hvor man bliver presset, at man kan ramme sin straffekast, fordi det er altså gratis springe mod de her gode hold. Og Kohli, der har haft et blandet indhop her i Eurochallenge indtil nu, har der været rigtig god indtil videre. Jamen, jeg tror, at vi vil opleve ham i dag faktisk være væsentligt bedre, end han har været før. Fordi nu har han blevet spillet ind på det her bakkenhold. Og det er også det, jeg har hørt, at man siger i bakkenlejen, det er, at nu er der gået noget tid, og nu har han ligesom vendet sig til konceptet. Så jeg er sikker på, at han også skal blive en gevinst for dem også i dag. Jeremy, der blev dømt på indgrebsfejlen. Kortochakin kommer ind, og Harris sætter sig ud. Kohli tæt på at tippe Salers mis i. Voronchensky med bolden. Og Nikolajev træder ud af banen. Jeg synes faktisk, vi ser et mønster, som man har set rigtig meget, når Bakken har spillet på hjemmebane i de her kampe, at det er, at de er faktisk rigtig godt med, og tit er foran her, første og anden periode. Og det er præcis det samme, der sker lige nu. Kohli til Bakker. Ind til Kohli igen over for Germany. Så udgår Chelemny og Wrenski, og ind kommer Glasunov og Magi. Kochakin. Hvor der måske ingen for Martinov. Og det er et hold, der godt kan lide at skyde træer, så meget kan vi konkludere indtil nu. Ja, det er jo alle sammen. Det er både center, og det er forårs, og det er guards. Bakker. Lange to point forsøg, og det sidder. Meget svært skud. Ja, når han er på Bakker, så er han altså rigtig god. Ja. Det var et rigtig svært skud. Fejl mod Andreas Jakob. Nu vi ser Bakker hen over Badanov. Bakken bliver skiftet ud, udgår Søren E. Og Salers indkommer Penn og Nikolaj Jørgensen. Og Salers et vigtigt indhop her. Ja, rigtig vigtigt. Og han vil komme ind flere gange i den her kamp her. Og som han spiller, hvis man kan sige, den start han har fået her, så kan vi kun forvente os, at han... Han spiller forhåbentlig en rigtig god kamp. Glasunov ind til Magi. Hen over Kohli med venstre hånd på pladen. Det, når man står sådan en som Kohli, og Kohli er sådan en stor dreng, men han ser bare lille ud sådan en Magi. Og det tror jeg ikke er en matchup, han kan vinde. Får vi den anden vej, og Kohli. Og han smider den væk. Harris rundt om Brandon Penn. Magi hen over Kohli og 1-2 point. Ja, og Magi er topscorer for det her Ekaterinburg-hold. Snitter over 18 point per kamp i Eurochallenge. Iversen hen over Badanov med venstre hånd. Og fik de 2 point. Badanov til Glasunov. Og så sætter han 2 point. Og reducerer Bakkens føring til 5. Jakobsen på lige redde bolden. Ja, Katrineborg, de holder her til sidste skud. Ja, godt presset her, Bakken Værs. 6 sekunder igen. Magi dybt træer.
Og værsgo endnu en gang, Aaron McGee. 2 på 2 på 3'eren i første kvarter. Og McGee får altså lige reduceret med sit 10. point til stilling 22-20. Her vil altså se Kenny Barker, som var vel første halvleg, eller første periode store profil, Thomas. Ja, på bakken bæres, kan man sige. Jeg synes, at McGee var en helt stor profil. Hvis man ser på kampen med 10 point og meget træfsikker. Her vil vi altså se Harris i billedet, og McGee. Og Thomas McGee, han gjorde det vel på alle vinkler? Ja, det gjorde han, og lige præcis det, vi snakkede om. Han kan rigtig godt lide det her lille mellemdistance 2-pointsskud, og er også rigtig glad for at skyde træeren. Han har ikke skudt så mange, men allerede 2-2 i dag. Så det kan godt blive en lang aften, hvis ikke at bakken kan styr på det. Vi skal ned på sidelinjen og tale med den tidligere Bakken Bears profil og rekordholder på flest kampe på Bakken Bears, Jens Jensen. Og Jens, vi har set et forrygende Bakken Bears hold her i første periode, og alligevel kun foran med 2 point. Hvordan ser du kampen indtil nu? Jamen, jeg er helt enig. Jeg synes, Bakken Bears er kommet rigtig godt fra start. Og en af de ting, man kan se, det er jo, at Ura lige har stort set ikke scoret ind i feltet. Og det plejer jo at være der, og det er lidt svært at følge med internationalt. Hvis de lige kan sætte en stopper på McGee, som vi selv lige sagde, så synes jeg, det ser meget lovende ud. Ja, nu nævner du selv McGee, og de har jo prøvet både med Chris Christoffersen og Quincy Okoli. Hvad skal de gøre for at løse ham? Sæt Nikolaj på ham. Og så doble, hvis han prøver at mase ham i posten. Et eller andet i den stil. Altså, han var også rigtig god, da de mødte dem derovre. Jeg snakkede med Christian inden kampen, og han sagde, at det er ham, man skal holde øje med. Han er stor og har tot og kan skyde alle steder på banen, så han er svær at spille mod. Et hold som Katarinburg, der skyder så mange trepointsscoringer. Hvad tænker man, når man er derinde med et hold, der skyder så meget? Altså, til et eller andet tidspunkt begynder de at ramme. Ja, og det har vi jo set før i den her hal, at når udebaneholdet de lige har skudt sig ind, så bliver de varme tit i kampen. Og det skal de jo undgå, det har de jo snakket om, Bære. Så bliv ved med at ligge derude og ved med at skytte, og der er ikke andet for end at lægge pres på ham, der afleverer, og så være et skridt tættere på, end man er vant til på skytterne. Jens Jensen, tak skal du have. Det var så lidt. Lærke. Og 2 point på pladen. Thomas Lærke og Thomas Johan, det er det, han gør så godt. Altså, han bruger både sin atletiske evner, men samtidig masser af kontrol på de her drives. Ja, og det er nogle svære skud, han tager nogle gange, men han kaster. Og Bakker, han føler det altså, og tager et lidt hurtigt skud her. Men prøv lige at vende tilbage til, sådan som Thomas Lærke kan jo noget, som der er meget få, der kan, det her med at være ude af kontrol nærmest. Ja, og vi ser ham her, altså det han gør så godt, det er temposkiftet og hesitation, og så er han altså stærk nok til at holde de fleste af de her spillere på ryggen. Og meget vigtige spillere. Vi har fået Klutsnikov ind for russerne med nummer 14. Her var Harris foran på McGee, scorer 2 point. Christoffersen over for McGee, venstre hånden op på pladen, og Lærke med engelsk barn. Endnu en gang ind til Christoffersen, så får vi med højre hånd op på pladen, og denne gang går det bedre. Chris Christoffersen scorer sit 5. point. Glasunov bag 3-pointslinjen. Og så afsted. Og Lærke. Iversen med rebound. Ja, der var stor stærke magi, der kom i vejen der. Det var det. Den tur han ikke lige går stærkt om ind. Bakker rundt om screeningen, rundt om magi og 2 point. Og Bakker godt ind på kroppen af magi her. Ja, og det man ser, det er, at Ekaterinburg, de bytter nogle gange på screeningerne, og hvis det er Chris, der sætter screeningen, så bliver McGee bare ind i feltet. For de ved godt, at Chris han ikke får bolden og skyder. Og det gør, at man får de her mismatches, kan man sige. Hvor at sådan en som Barker lige pludselig har en McGee på sig, og så skal han angribe ham på kroppen, fordi han kan ikke følge med McGee. Lærke.
Vi så altså lige Flis med 3-pointsskud før. Det er hans fjerde 3-pointsforsøg i kampen. Uden held indtil nu. Bakker træder under og scorer endnu gange 2 point. Kenny Bakker 10 point. Ja, Glasner, han ryster på hovedet her. Han kan godt have haft noget hjælp. Og det er lidt den måde, at de dækker op på de her screeninger her. Magi. Og så brændte han endelig. Ja, det var dejligt. Og det var ikke, fordi han ikke var fri. Nå. Lærke ind til Christoffer. Og lille venstre håndtug hen over Magi. Og så har de set nok på den russiske bæl og tager en timeout. Og Chris Christoffersen og Kenny Bakker i øjeblikket, det er de to, som holder liv i Bakken Bærs. Ja, det er det, og det er så flot det her med at gå ind, og hvis Chris både kan ramme med højre venstre hånd, så skal det nok blive en god aften. Og det er igen til, at folk kommer ind til Chris. Her i den her timeout, der skal vi høre fra Bakken Bærs Andreas Jakob. The weak side has to come. The weak side has to come. Fake and recover. It has to come and please. Det bliver en rigtig svær kamp for det første. Det er et enormt stærkt mandskab. Fysisk stærke. Og de spiller i et rigtig, rigtig højt tempo. De har nogle gode guards, der er med til at kreere for deres store folk. Og så er det jo solidt hold fra den bedste amerikaner ned til 5. mand, der kommer fra bænken. Så det er et enormt stærkt hold. En af jeres akilleshæle i den her turnering har været, at I har smidt rimelig mange bolde væk. Er det noget, I kan nå at lave om på til aftens kamp? Ja, altså, jeg tror altid, at vi går ind til kampen på ikke at smide så mange bolde væk, men samtidig er vi også nødt til at sige, at det tempo, som vi spiller med, og den spillestil, vi har, jamen, så kommer det til at koste nogle turnovers en gang imellem. Det er ikke så meget det der problem med det. Det er mere, når vi laver de uforcerede turnover, hvor vi ikke rigtig får noget af det, hvor det ikke er aggressivt. Og det er klart, i aften så spiller vi aggressivt, og der kommer også til at være nogle turnovers. Intensiteten i de her europæiske kampe gør vel også, at man smider flere bolde væk. Hvad kan I bruge det til i den danske liga, at I har spillet så mange kampe med høj intensitet? Ej, jeg tror, vi kan bruge det til rigtig meget. Det med, at vi skal gøre os fri for vores modstandere, jamen, det er klart, i de europæiske kampe, jamen, så er det nogle helt andre tricks, man skal bruge, end det er i det danske liga. Ikke? De sidder lidt mere på tøjet end den danske liga, er en smule stærkere, ikke? Så det er klart, det kommer til at forberede os godt til slutspillet. Sådan, vi får Thomas Lærke rundt om Magi, og den her gang blev det til 2 point. Bakken Bærs åbner hånd, 12 points føring op. Før det er fordi, at Nicolaj Yversen har blokeret Artesians skud. Magi til Harris, og rundt om Nicolaj Yversen. Elegant. Ja, den her backdoor har vi set Harris lavet 2 gange nu allerede i kampen. Og hjælpen er simpelthen for sent. Det skal stoppe den. Ja, det er måske lige håndskud, og så får vi Magi. Måske lige en meter lidt for langt ude. Nu skal de holde ved her. Bakken Bærs har et flot forspring her. Glasunov, og så træder Chris Christoffersen lige ud. Og så giver de 2 point til den russiske pointguard. Og rigtig godt til. Laver lige en lille hesitation. Chris Christoffersen står her, og han stopper. Og så sætter han lige på igen, og en helt fedt lave. Lærke. Til Christoffersen. Brandon Penn helt fri. Og så er der 3 point. Brandon Penn. Og Glasunov for tempo. Attention. Glasunov forbi Christoffersen, ud til Harris, og så svarer han igen med 3 point. Og så har Ville 2 minutter til nok, han tager en timeout. Og det gør han vel, Thomas, for ligesom at, de har åbnet en god føring, men måske for at sige, at de skal tage den lidt med ro, eller hvordan? Jeg tror bare, at man kan sige, at Ekaterinburg har scoret lidt hver eneste gang, de kommer ned ad banen nu her, og de er nødt til at få deres forsvar på plads. Især det her helt frie led op, som de fik før. Det er ikke noget, som man er glad for at se sådan noget. En af første halvlejs helt store profiler, Magi, fik vi en snak med før kampen.
They're a pretty good team, you know. They switch up styles a lot, you know. They go from man to man to zone. They full court press, you know. So we're expecting a difficult game coming in here. It was a pretty close game the first time for a while. So we're expecting a good game tonight. You played on the same team as Bakken Bears' Chris Christopherson about 10 years ago in Italy. How would you describe him as an opponent? First of all, he's big, you know, and he's a good player. You know, he plays with his back to the basket well, and he bothers you a lot with his size. And he's really developed. I've been following him a little bit, and you know, he's become a really good player, and he's a really solid player for this team. You played in a lot of countries as a professional. How would you describe playing in Russia? Russia is a little different, you know. Unlike any other country you go to, you know, you're a foreigner coming from the States, but it's okay, you know. You have everything like basketball is, you know, but you know the weather's a little bit different, but that's probably about it. You know, everything else is pretty much fine. You know, throw the ball up in the air and you still got to play. Yeah, you still got to play, selvom det er Rusland. Men koldt det er der. Jeg har selv prøvet at spille i Ekaterinburg, Thomas. Der var minus 30 grader, selvfølgelig ikke ind i hallen. Men nej, det håber jeg da ikke. Men det er anderledes forhold. Ja, ja, og det må også være lidt specielt at være amerikaner og spille i Rusland alligevel. Det må være lidt anderledes, end at komme fra andre europæiske lande eller andre steder. Ja, hvor Brandon Penn kommer rundt om først Harris og så McGee, men desværre ingen scoring. Flis ude til Archesin, og vi vil sige, at han skal score på den der, fordi Flis han gav et helt frit læreopvæk. Jamen det, man kan bare se kvaliteten på de her russer. Jeg ved godt, de er bagud nu, men det er bare nogle dygtige spillere. Tager rigtig mange gode beslutninger. Ja, en god aflevering fra Chris Christoffersen og Andreas Jakobsen. Misbruger. Første fejl til Brandon Penn. Jeg synes også, man kan se Harris, altså høj kvalitet. Meget høj kvalitet. Lance Harris spillede college på Kansas State i Big 12, som var en af de helt store conferences i USA. Det samme gjorde McGee i øvrigt på Oklahoma. Så helt klart nogle spillere, når man spiller på sådan nogle colleges, så er man blevet rekrutteret ret hæftigt, og så er man altså dygtig. Det har vi at mærke spillere. Og ikke bare sidder. Ja, lige præcis. Magi træder imellem to mænd. Den brænder på pladen. Kochakin kontrollerer bolden. Magi over for Koli. Og igen, han træder igennem. Brænder, men bliver fejlet. Og de har meget svært med ham derinde. Ja, det har de, og Koli er, og man kan se det tydeligt, hvad det er. Når det er Krista på banen, så skyder han de her mellemdistanceskud, går ud og skyder en træer en gang imellem McGee. Og lige snart, når Koli kommer på banen, så tager han ham helt ind under kurven. Han er jo kæmpe stor, McGee. Han er bare, altså, og Koli er stor, ikke? Åh, han er solid. Og i øvrigt en rigtig god spiller, da han spillede i Oklahoma for mange år siden efterhånden, og Final Four og NCAA, og jeg tror egentlig, det var lidt overraskende, at han ikke blev draftet til NBA. Ja, men det har vel lidt at gøre med størrelsen. McGee er jo en stor dreng, men kun 2 meter og 2-3 stykker. Ja, det er jo det. Det er jo det. Og det er nok en der med sko på. Ja, og skal være væsentligt hurtigere, hvis han skal gøre sig gældende i en liga som NBA. Ja, han er også en ældre herre på hånden. 35 år han blev. First fight to Lance Harris. Top score i kampen i øjeblikket. McGee med 12 point. Næstmest scorende Kenny Bakker fra Bakken Bears med 10. Jakobsen rundt og kort. Baranov, 3 point, og så har de så scoret det, som var en 12-pointsføring, ned til en 1-pointsføring. Andreas Jakob, til Lærke, rundt, og så får vi 2 point.
på Thomas Lerche, og han giver ikke op. Ja, fantastisk, han får fat i sin egen rebound der. Harris. Hen over Coley. Og Baranov med Ingers i bounden, og McGee hen over Coley. Men stemningen er der, Thomas. Det har været, som den har været i alle kampene her. Super god stemning. Ja, og dejligt at se, at Aarhus bakker op omkring det her Bakken Bærshold, som kæmper i Eurochallenge. Man kan tydeligt mærke, at det betyder noget for folk. Fejl af Morten Talert. Og vi får Lerche rundt. Ude af balance, men stadig 2 point. McGee. Helt alene var han, da han greb bolden. Han var dog dækket op til sidst. Men 2 point hen over Coley. Bakker lang. Ja, det var helt tydeligt at se, da han slap den bold. Og Kochakin laver en fejl på Thomas Lerche. Ja, Bakken Bærshold har altså mistet deres forspring her, fører med 1 point. Jeg synes igen, at det er tydeligt at se, at når Chris han sidder på bænken, så er det et anderledes Bakken Bærshold. Han betyder rigtig, rigtig meget i de her juleshowskampe. Det der øjeblikket diskuteret, det er, at 24 sekunder turet ikke blev nulstillet. Eller det blev nulstillet. Da Bakker han skød bolden helt forbi kurven. Men dommerne vurderer altså, at det ikke har indflydelse, fordi tiden ikke ville være gået før, at fejlen blev lavet op på midten. Ja. Lerche lidt for kort på 3-pointsforsøget. Vi ser altså Bakken Bærshold, Thomas, i det her pres, som har virket for dem i mange første halvleje, men som også har haft det svært i anden halvleje. Ja, lige præcis. Kochakin til Nikolajev. Og fejlen dømt på Iversen. Der er faktisk ikke meget fejl der. Nej, men det er fordi, det bliver så voldsomt, og så tænker jeg, at dommeren han måske lige kommer til at fløjte. Jeg tror egentlig ikke, han ville. Jeg tror, han fortryder det bagefter. I hvert fald, hvis han ser videoen. Ja, det er altså helt sikkert. Iversen var heller ikke helt glad for, at der blev kaldt en fejl. Det tror jeg til gengæld, Nikolajev han var, og han kvitterede sig med at score begge strafkast. Bakker over på Kochakin. Ind til Okoli, og så får vi altså Quincy Okoli, der kaster bolden ned i hovedet på Aaron McGee. Sådan. Og i den ende får vi Bodanov. Med dunk, om end mindre spektakulært, end det Okoli lige havde. Time out, Bakken Bærshold. Bagud med 1 point. Her vi får Boranovs dunk. Og herefter kommer dunket så fra Okoli, og Thomas Stilgang ser lidt bedre på det andet. Ja, det er lidt mere spektakulært. Årets NBA All-Star Weekend afholdes i Jazzens hjemby New Orleans. Her samles NBA's bedste spillere til en weekend præget af show og lækre højdepunkter. DK4 er på plads i New Orleans og sender direkte fra New Orleans Arena, hvor årets All-Star Weekend afholdes.
Weekenden åbner med et opgør mellem nyeste spillere i NBA, hvor den ungdommelige energi rigtig kommer til udtryk. Lørdag kan du se de skarpeste skytter og de vildeste atleter, når der skal afholdes den årlige trepoints- og dunkekonkurrence. Weekenden rulles af med den klassiske All-Star-kamp, hvor de bedste spillere fra øst spiller mod de bedste spillere fra vest. Du kan naturligvis se hele weekenden her på DK4. Vi viser Rising Stars Challenge natten til lørdag, trepoints- og dunkekonkurrencen natten til søndag og selve All-Star-kampen natten til mandag. Ja, det er altså i den her weekend, man kan følge med i All-Star-weekenden, og vi sender dem selvfølgelig direkte om natten, og så sender vi masser af genudsendelser i løbet af dagen, så du også kan få set noget, Thomas. Ja, det er dejligt. Det er dejligt. Det er lidt svært, det der med natten til mandag. Men det bliver super fedt. Det bliver rigtig godt. Ingen tvivl. Men det er det jo hvert år. Vi er bare med Lærke her. Bakker til Lærke. Og kort på trepointscoringen. Flis. Og Nikolajev trækker bolden ud. Kortjakken. Nikolajev med rebounden, Flis med rebounden, og Iversen tipper den ud, 1 sekund. Men når Kortjakken ikke at få væk, eller få sluppet i tide. Halvlejs slutresultat, 42 til Ural Ekaterinburg, 41 til Bakken Bears. Og manden i billedet her, Kenny Bakker, han var den bedste Bakken Bears spiller i første halvleg, Thomas. Han scorede 10 point. Ja, det var han helt klart, men jeg synes, at Christoffersen også gør sig gældende derinde. Især når han lægger bolden i tæt på kurven. Jeg synes, Thomas Lærke har vi brug for at se ramme en træer, så vil han få lidt mere plads. Ja, vi så vel også Nikolaj Iversen i glimt. Men Bakker her, altså manden, som kreerede. Han var specielt varm lige i starten af kampen, men holdt den godt i gang. Vi arbejder på at få et interview med Lance Harris fra Ural Ekaterinburg. Han spillede også en rigtig god første halvleg. Ja, og vi snakker meget om det her med, at man kan se kvaliteten. Han er altså virkelig, virkelig en dygtig spiller. Han vil altid kunne få sit skud, og det er vel egentlig kun Thomas Lærke, der kan følge med ham lige nu. Vi har med nu. Lance Harris, a close first half. How do you see the game? Yeah, we started off slow. We started off flat. But we started to get our rhythm second quarter. We started getting rebounds, and, we up by 1 point now, and we got to come out the second half and play better from the beginning. It looks like you and McGee in there, they're having trouble matching up with you guys. Are you going to be able to create your shots also in the second half? Yeah, we just got to pick and choose when we need to make the shots. You know, they're trying to throw our timing off a little bit with the press, you know, and going to zone and then switching back to man-to-man. But we'll figure it out the second half. Lance Harris, thank you and good luck. Thank you. Vi fik altså en pausestilling her i Aarhus på 42-41 til Ural Ekaterinburg. Vi tager nogle reklamer, og så er vi tilbage.
velkommen tilbage til Aarhus, hvor vi skal have lidt pauseunderholdning. Og underholdning, det har der også været i hallen i dag. Det er sådan, at Bakken Bears har lavet et samarbejde med de danske hospitalsklovene, hvilket har betydet forskellige events i løbet af kampen. Vi fik en snak med en af hospitalsklovene, nemlig Angus, om hvad det kræver at være hospitalskloven. Angus, du er hospitalskloven. Hvad består dit arbejde i? Rent praktisk, min arbejde består i, at jeg tager ind på sygehus tre gange om ugen og går rundt på afdeling. Jeg hjælper med det procedure, jeg hjælper børn igennem det procedure, det skal igennem. Og generelt prøver at skabe en lidt anderledes stemning ind på sygehuset. Hvorfor er I her til kampen i dag? Vi er til kampen, fordi vi er en del af, vi er blevet en del af sponsor. Det er noget, som jeg har ikke så helt forstand på selv, men vi er blevet inviteret, og det betyder, at vi får lov at komme og sige tak til dem, som sponsorerer det arbejde, vi laver. Og så kommer I til at lave en masse gak og gøj ned på banen? Det prøver vi. Vi har lige nogle planer i hvert fald. Det er noget med noget gave, der skal gives væk, eller jeg er ikke helt styr på det endnu, men det finder vi ud af under kampen. Og også noget med en masse mennesker, der skal have nogle røde næser på? Og også noget med en masse mennesker. Ja, et stort koordineringsarbejde, men det er vi også gode til. Ja, det var altså hospitalskloven Angus, og der har været masser af gak og gøjl i hallen, Thomas. Specielt så vil jeg også sige, at en fornem gestus var, at det russiske hold altså løb på banen med røde næser på, ligesom Bakken Bears også gjorde det. Masser af folk under præsentation med røde næser i tilskuerpladserne. Og sådan et event her, Thomas, hvad betyder det? Jeg synes generelt, at Bakken Bears er rigtig gode til at tage sådan nogle tiltag op. Vi har haft det med bamserne, hvor der ryger en masse bamser ind, også til børn og dem, som ikke har så meget. Jeg synes, at det er rigtig, rigtig fedt, at man som organisation går ind og gør noget. Og det kunne være hvad som helst, kan man sige. Nu er det hospitalskloven, og det synes jeg bare er rigtig positivt. Fra en form for underholdning, altså hospitalsklovene, til en anden form for underholdning, der er All-Star Weekend i næste, eller der er All-Star Weekend i den her weekend. Og derfor så tager vi lige et kig tilbage på top 10 fra sidste års All-Star-kamp. We tip off this special edition at number 10 with this LA connection in transition. Blake Griffin from Kobe Bryant, so a Laker and a Clipper getting together on that bucket. At number 9, this is how the West is run with Russell off to the races. Westbrook gets inside. Oh, what a move there by Russell Westbrook, using that offhand there with the finish. In at number 8, the temperature rises when the heat is on. Here we go. Oh, my goodness. A little backboard pass from Wade to teammate James. At 7, KD has a little bounce in his step after this precision pass from CP3. Paul with a beautiful pass. Oh, my goodness. I mean, I know Chris Paul is not even looking to score, but his passes have been on point tonight. Up next at number 6, he who hesitates and floats could well be the MVP. Here's Paul, nice move. Oh. That's what separates him from Kyrie. The skill set, boy, Paul has all those little tricks of the trade. At 5, Kyrie Irving slices through 2 in his All-Star debut. The game the other night, it's Irving gets right to the rim. Wow, what a move by Kyrie Irving. At 4, D-Wade makes the reigning Defensive Player of the Year look pretty effective at the other end, too. Wade for Chandler! Tyson Chandler! This is when you see the athleticism at its best. I mean, that's your 7-1 center running the floor and finishing play. At number 3, this shot from beyond the arc left no doubt in the voters' minds. Oh, my goodness! That seals it! Oh my goodness, yeah, he's got to be the MVP. That's your man. In at number 2, it's a fantasy finish that redefines stat stuffing. Chris Griffin putting off last. Blake Griffin with the assist and the bucket. And in the top play of the NBA All-Star game, Kobe catches the king. Oh, the block by Bryant. LeBron and Durant takes over. And how about the look? From Kobe Bryant on LeBron James.
Vi er så småt ved at være klar med anden halvleg af Bakken Bears Ural Ekaterinburg. Det er russerne, der fører med et enkelt point. Men lad os se, om Bakken Bears ikke kan få rettet op på det her fra starten af anden halvleg. Vi skal ned på sidelinjen og tale med Bakken Bears Chris Christoffersen. Og Chris Christoffersen, en tæt første halvleg. I kom godt fra start, men I har lidt svært med magi derinde. Nogen tror, så har det svært med magi. Nej, det passer ikke. Vi har det svært med magi alle sammen. Han skyder ret ud fra i dag. Han har ikke mistet så mange skud i dag. Så jeg skal lidt tættere på ham i dag. Vi ved, at han er jumpshooter, så og jeg kender ham personligt, og ved, at det er det eneste, han kan rigtigt, så det skal vi lige have bedre fat i. Er det måden at gøre det på? Er det, du skal ud på gulvet og dække ham, eller skal I måske matche ham op med en anden spiller? Altså, jeg viste lidt, den havde jeg ikke dækket. Jeg holdt ham til 15 point nede, da vi spillede med dem på udebane. Så forhåbentlig kan jeg få lidt mere tid at komme ind, og så prøve at dække ham lidt bedre her i anden halvleg. I den anden ende, Chris, der har du gjort det rigtig godt, når du har fået bolden. Kan du blive ved med at score derinde? Det håber jeg. Tak skal du have. Held og lykke. Klart lidt. Ja, altså Bakken Bærs Chris Christoffersen. Thomas, som jo spillede en rigtig, rigtig flot første halvleg. Ja, helt klart. Han spillede en rigtig god halvleg, og man kunne også høre på ham, at han ville godt have spillet lidt flere minutter måske. Så lad os se, om han ikke kommer til det her i anden halvleg. Er det løsningen at blive ved med at spille bolden ind til ham? Ja, altså man kan sige, så længe han scorer, han er rimelig træfsikker, så skal man blive ved med det. Det, der jeg synes, der er lidt bekymrende, det er, at Bakken skyder 28% på træerne, og jeg tror, man bliver nødt til at ramme nogle træer udefra, hvis det er sådan, at det skal være rigtig effektivt. Fordi lige nu, hvis jeg er i Katrineburg, så kommer jeg ned og dobbelt på Chris, og tvinger Bakken værd til at score nogle point outside. Lad os høre med på Ville 2 Minutes timeout. The better we talk, the easier it is. The less we have to rotate, the better we rebound. And on offense, let's run, run, run. Let's go to the rim. You guys get a point guard, you have a bad room, one up on the road. I see him, he's on the ground, he's ready to take it. Yeah, man. Go, vi får magi på banen. Hvis man sidder og kigger lidt i statistikkerne, så vil man se, at Bakken Bears, de har taget 20 rebounds imod Katrineburgs 18. Og det er rigtig positivt, kan man sige, at de er med der. Fordi det tror jeg også bliver rigtig vigtigt til slut. De skal rebounde godt Bakken Bears også for at komme med til sidste kamp her. Magi ud til Flis. Ud til Magi over for Christoffersen. Han slår den på guld, og den tager Chris Christoffersen altså fra ham. Så kan godt være, at han har ret, han ikke kunne så meget andet at skyde. Det var i hvert fald godt forsvar af Chris, og jeg synes også, at det er tydeligt at se, at Chris han får lov til det her i de her Euro-challenge-kampe. Det ser man sjældent. Jeg synes i Barske-ligaen, at bliver der tit en fejl på de der aktioner. Ja, hvor Brandon Penn forsøgte sig med en lille floater. Glasunov. Stjålet af Jursen. Anden fejl til Glasunov. En af de spillere, jeg synes, der gjorde det rigtig godt her i første quarter. Ja, vi lige får Chris Christoffersens blok. Ja, fantastisk blok. Morten Salerns. Som jeg slet ikke tror var inde i anden quarter, og jeg synes faktisk, han gjorde det rigtig godt i hans indhop der i første quarter. Og jeg håber, at vi også sender mere til ham. Nu er sådan en 3-points-forsøg. Glasunov endnu tynd over Lærke. Hen over Flis. Og kontakt, men ingenting. Chris Christoffersen og Flis. På den tippet til Harris. Jeg er synd for Lærke, at han endte lidt med hverken enten eller, og ville gerne have haft noget kontakt. Og fik så heller ikke særlig godt skud af det. Lærke stopper vores 3-point forsøg, og den sidder der. Thomas Lærke. 3-point. Ja, jeg synes, det er meget sjovt. Magi er helt op i hovedet på ham, når han scorer. Så... Hvem er det, der skal dække ham? Ja, præcis. Kom nu, en eller anden. Dæk ham op. I øvrigt synes jeg, at Flis, der har bolden her, har spillet en rigtig god kamp. Og jeg ved, at
at da de spillede mod den med EU-spand, var han faktisk en af dem, der var med til at afgøre kampen. Pinder, så får vi en fejl på Artesian. Timeout i Katarinenburg. Træner Olav Okulov har altså ikke været glad for det, han har set indtil nu. Det kan Tuminen til gengæld være. Vi har set Thomas Lager komme ud med masser af fart. Og mens vi har timeout, så tager vi en snak med Nicolaj Iversen. Og først og fremmest har vi gjort os nogle erfaringer med hensyn til, hvor hårdt vi skal kunne spille for at have en chance i de her kampe. Og så også noget som holde en gameplan og ligesom at, hvad skal man sige, spille med nogle helt andre modstandere, end vi er vant til, og have nogle rammer, som det godt tit være svært, f.eks. nogle udvalgte i kampen, mange rejsetimer og skal blive klar til at præstere. Hvordan kan I overføre det til den danske liga? Jo, men altså selvfølgelig basketball, det er basketball. Man kan sige, at vi kan håbe på, at vi kommer op på et højere niveau ved at spille europæisk, og det vil vise sig senere i sæsonen. Det tror jeg også på, at det gør. Man kan sige, jeg tror, vi har ligesom blevet battle-testet lidt tidligere, og været i flere situationer, hvor vi har skulle virkelig kæmpe for overhovedet og bare lave et godt resultat. Det tror jeg, det har været godt for os som hold. Du er en af de ældre spillere, som har meget international erfaring i forvejen, men for de unge spillere på det hold, hvad kommer det til at betyde for dem? Jo, det kommer det selvfølgelig til at betyde, at de har noget på CV'et, og nogle af dem måske, selvom de ikke har spillet, så har de været med og ligesom bare se det, altså ligesom hvad det kræver fra sidelinjen. Det betyder selvfølgelig noget forskelligt for hver enkelt, men altså for Bakkenberg som helhed, der betyder det, at vi har taget skridt op på rangstigen i form af europæisk basketball, ligesom at prøve at etablere os et nyt sted på en ny scene. Og det synes jeg, det er vigtigt at huske på. Ja, altså Nicolaj Iversen, om betydningen af det her Euro Challenge. Men så vi altså først Bakker, score og bagefter pinde. Først med et stil, og så en enkelt fejl. Men betydningen for de her spillere, for eksempel for en ung spiller som Lærke, Thomas, hvad kan han bruge den her Euro Challenge-kampagne til? Men lige præcis Lærke kan jo bruge det til rigtig meget. Han er jo stadig en meget ung spiller, har været ude og spille lidt brugt, men i nogle lavere ligaer. Og nu kan han virkelig, blive set. Og jeg er da sikker på, at Lærke kommer ud igen i det store udland og vil have profileret sig som en dygtig spiller. Og det var vel også en af grunden til, at han måske valgte at tage her til at spille. Ja, det tror jeg helt bestemt, helt bestemt. Lærker, der har spillet de sidste 3 år i Spanien. Ja, man kan godt mærke nu, at der er nogle frustrationer på det russiske hold her. Her vi ser Thomas Lærke. Og det er lige præcis det her, Thomas. Det at kunne tage kontakt, lægge bolden i, holde tempo. Det er det, som sætter ham altså på en anden hylde end de fleste andre spillere i Danmark. Ja, hans talent, det er lige det større måske end så mange andre, også på det her bakkenhold. Der er en del unge spillere på bakkens hold, men hans talent, det er altså større. Ja, vi får pinden. I princippet samme bevægelse, ikke? Jo, men større talent. Men hvis vi... Hvor kan vi stoppe os med en fejl på Artesian? Hvis man så snakker om spiller måske som Sebastian Oris, som ikke har spillet, som har været på banen i Euro Challenge, men ikke har spillet mange minutter. Ja. Hvad tror du så, det betyder for en spiller som ham? Jamen, jeg tror i det hele taget, netop det her, som vi snakker om, at det er så sjældent, at vi oplever, at der er nogle danske hold, der spiller europæisk. Så bare det at være med og rejse til Rusland og opleve, hvordan det er andre steder, og hele det her setup, det tror jeg er en kæmpe oplevelse. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen af de der unge spillere derovre, der sidder og har det dårligt med, at de ikke har fået minutter. Fordi de har ikke niveauet lige nu. Måske Sebastian Ori som den eneste af de helt unge der vil kunne gå ind og gøre en lille smule. Men de er med for at se, og de er med for at lære. Og det er jeg er sikker på, at de vil huske det her i mange år. Ori, som er billedet, var i billedet her. Bakker ind til Chris Christoffersen. Men to mænd ud med den igen, og Lærke får et trepointsskud. Desværre for kort. Harris. Ud til Flis. Søger endnu en træer. Ja, Iversen har en god matchup nede i posten her. Lærke over for Kuchakin. Over i venstre hånd, så stopper han op. Og 2 point. Thomas Lærke
Og vi har altså set ham i de her kampe, Thomas. When he's on, he's on. Ja, men det er fantastisk. Og det var det, vi snakkede om. Lennon Terrace, han gjorde før. Det der med, at han kan altid få det skud, og det der, det kan Lærke altid gøre. Og du kan ikke stoppe ham. Hvad mindre du har en som Lennon Terrace, der så dækker ham, kan man sige. Ja, som er måske lidt længere stærk, ja, og lige så hurtig. Ja, og mere atletisk, altså du ved. Det kan de der blege rute, altså ikke. Harris ind i Nikolaj Iversen. Bakker. To point. Kenny Bakker. Og Bakken Bærs åbner altså en 8 points føring op her halvvejs igennem tredje periode. Ja, får hånden på igen her, Kenny. Så får vi en fejl på McGee. Og McGee, han er langt bare tilfreds. Ja, og vi altså ser Kenny Bakker lille hovedfinde her. Kigger lige væk, fanger forsvaren. Og så får han hånd på den næste. Og så ser vi altså Magi med en frustrationsfejl. Mere end et professionelt frispark, var det der vel bare... Ja. Så spillet var ordentligt, drenge. Ja, lige præcis. Jacobsen mister den. Klasunov. Ligger den af til Nikolajev, 2 point, og det er godt spillet, det der. Det er rigtig godt spillet, og noget af det, som de var rigtig gode til i første halvleg. Jacobsen til Kurven, 2 point. Rigtig godt. Og man skal lægge mærke til Chris Christoffersen i, ja, den her sekvens. Lige præcis. Han poster altså lige sin mand op, og dermed så rydder han hele feltet, og så har Andreas Jacobsen en motorvej, ja, ned igennem feltet. Ja, og det vigtige er, at han gør det uden at bevæge sig. Han pinder bare lige sin mand. Har god plads. Klasunov til Flis, og 2 point. Og man kan altså se Anton Klasunov i øjeblikket. Andreas Jacobsen, han har det meget svært derinde. Ja, det har han, og det man kan se med hans spil, det var, at de havde faktisk 14 assist i første halvleg imod... Nej, 18 assist i første halvleg imod til Bakken Bears, der havde 4 assist. Hvis det her det er McGee's fejl, så er det hans tredje fejl. Jeg tror fejlen dømt på Flis. Ja. Vi ser Christoffersen. Og for os, der ser Christoffersen, der er ikke nogen tvivl om fejl. For os, der ser Christoffersen hver eller hver anden uge, der er det der ikke nogen god fejl. For han var lige en meter længere væk fra kurven, end hvad der er rigtig godt for ham. Lige præcis. På den anden side, så er han heller ikke en særlig god fremskridt. Nej, det kan man sige. Han er der 2 for 3 i dag. Ja, det er rigtig godt. Christoffersen scorer det sidste kast og sætter sig ud. Ind kommer manden i billedet her, Quincy Okoli. Ja, og der er ikke nogen tvivl om, at Christoffersen, han er træt af, at han blev taget nu her. Han føler, at han skal være derinde og gøre en forskel. Nu tager en rum blokeret af Morten Salers. Godt forsvar af Morten Salers. Jacobsen i Salers med 3 point skud. Og så får vi en fejl på Søren E. Og Bakken Bærs i øjeblikket inde med en line-up. En lille smule farlig line-up her, efter min vurdering. Det var den line-up, som der blev hentet en del point på. Ja, og lige den sekvens, som der er her, hvor at Søren E. han får en fejl på, at og en rebound, en angrebs-rebound-situation, synes jeg egentlig godt, man kan leve med. Det er helt okay. Bakken Bærs altså med alle starterne på nær Brandon Penn på bænken. Ind til McGee og Andreas Jacobsen. Og det lykkedes rent faktisk Andreas Jacobsen her at få lavet en fejl, så McGee ikke scorer. Han så også lidt skræmt ud. Det er en god fejl, Jacobsen. Og nu synes jeg, at Bakken Bærs, de skal være påpasselige med deres line-up, fordi nu er Lantaris også kommet på banen. Sammen med Gie på straffelinjen og Glasner på derinde. Og med Gie sker altså føringen ned til 5 point. Ja,
og Coley ikke er ikke det store score på det her bakkenhold. Han er inde for reboundet. Penn henover McGee. To point. Og vigtige to point af Brandon Penn. Får vi en 8 sekunders dom her mod Glasunov. Jeg har altså 8 sekunder til at få bolden over midten. Jeg troede faktisk, at han fik en teknisk fejl for at flop. Men rigtig flot forsvar. Coley skrider på Lærke. Lærke tilbage til Coley. Lille spin-move. Venstre hånd op på pladen. Quincy og Coley. To point hen over McGee. Det kan være, han hørte, hvad jeg sagde lige før, at han ikke var en scorer. Han skal bare så tæt på kurven, så går det nok. Det vil han ikke have. Han kan jo skyde hen over McGee hver gang. Det kan han. Han kan hoppe hen over ham. Har de stadig en stor dreng at hoppe over? Det er godt jollet her. Godt læst. Ja, Jarvis gør noget af det, han gør bedst. Han læser spillet. Så siger Lance Harris altså. Not in my house. Og folk blev helt stille i handen. Bare meget imponerende blok her af Lance Harris. Andreas Jacobsen går ud, ind kommer Kenny Bakker, og så er det Nicolai Iversen, der er statterson i Heavy for Andreas Jacobsen. Og det var måske en aflevering, måske et skud, men lige meget hvad det var, så var det andet en lidt mere en volleyball-smash end et enig blok. Bakker til Iversen. 3 point. Begge til Harris. Rundt. Langt 2 point skud og 2 point Lance Harris. Og det der, det er en skidt beslutning af Bakker. Ja, netop fordi at Okoli ikke er en scoring option som sådan. Så jeg ved ikke hvorfor at han skal have den der nede i posten og så langt ude også. Der må være andre muligheder der var bedre. Ja, vi har Oleg Okulov, den russiske træner i billedet. Vi ville gerne have interviewet ham inden kampen, men han taler simpelthen ikke engelsk overhovedet. Ja, så er det svært. Man har set mange af de her hold, som jo har simpelthen har en tolk på i forhold til deres amerikanske spillere. Så jeg tvivler på, at McGee, han taler russisk. Nej, de havde også en Lærke, masser af kontakt, men ingen fløjten. Klausunov. Og Lærke får den pillet fra Nikolajev. Efterlader den til Bakker. Den har Okoli. Okoli. Ja. Og så får vi en fejl. Fejlen er dømt på Nikolajev. Og så Morten Sahl også ud, Andreas Jakobsen kommer ind her, hvor vi ser Okolis kamp om bolden. Quincy Okoli scorer begge kast, og så har han gjort sit, indkommer Chris Christoffersen. Og det er på et tidspunkt, hvor McGee ikke er på banen. Okoli, der indtil videre har scoret 8 point i kampen. Bakker stjæler den. Og så får vi altså en fejl på Lance Harris. Ja, nummer 9 her, Kucharkin, han havde en turnover. Og så røg han på bænken, og nu er han lige kommet på banen igen, og det første han gør, det er at lave en turnover igen. Det er også en svær aflevering. De ser ikke særlig glade ud. Nej. Blasunov og Kucharkin.
Nej, men det er jo også en klub, der har store ambitioner. Dameholdet i Ekaterinburg er jo faktisk forsvarende Euroleague-mestre. Og har jo har de to eller tre af de allerbedste WNBA-spillere på holdet, så jeg tænker da, at de gerne vil have det her hold, at de også skal have noget succes. Så Magi, han er ikke alene i kulden? Nej, det er han ikke. Blazunov til Kochagin. Ud til Nikolajev, hen over Chris Christoffersen. Badanov tipper. Og Blazunov tipper den ud. Og Blankenbergs bold. 47 sekunder tilbage, Thomas. Hvis de kan få en enkelt scoring her, så ser det rigtig godt ud. Ja, det synes jeg. Og tydeligt et frustreret russisk hold, synes jeg. Altså, det kunne sagtens være, at man fik en scoring her. Det ville... Ja. Og en fejl på Badanov i kampen med Chris Christoffersen om position. Og med 35 sekunder tilbage, så får Blankenbergs altså bolden tilbage igen. Og et skud til sidst, ja. Man plejer også at snakke om, at de her hold, der har det her høje niveau, spiller internationalt, at man ikke rigtig plejer at brokke sig så meget til dommerne. Der har lidt anden disciplin i forhold til det her spilleuropæisk. Det synes jeg slet ikke, man kan se på det her Ekaterinburg-hold. De har virkelig haft det svært med dommerne og været meget frustreret. Så sætter Chris Christoffersen sig ud igen. Og det gør han for at beskytte ham mod at samle hans tredje fejl op. Indkommer Okoli, som kun spiller med én fejl. Badanov. Klasunov. Over for Okoli nu. Ud til Lance Harris i hjørnet. Han sætter af. Han får den blokeret. Bolden bliver holdt på banen. Bakke har den. 15 sekunder. Lærke ned i midten, og så får vi Thomas Lærke med et dunk. Vi tager det bedste skud, Thomas, selvom der er 9 sekunder tilbage. Ja, det skal man tage. Det skal man tage. Blazunov ud til Harris fra hjørnet. Og han brænder. Første halvleg slutter. Ingen scoring. Og Blankenbergs går altså til pause mellem 3. og 4. periode med en føring på 14 point. Ja, fantastisk. Vi får lige Lærkes dunk her, og en russisk hjelmeforsvar, der er helt væk. Og Thomas Johansen, det her, det er pole position for Blankenbergs i øjeblikket. De ligger rigtig, rigtig godt i svinget. Ja, de vinder nu, jeg er sikker. Jeg kan ikke forestille mig, at de ikke vinder den her kamp her. Det er en fantastisk indsats, et tydeligt frustreret russisk mandskab. Og modsat nogle af de andre kampe, så har vi også haft et lidt lavere tempo, end vi har set. De har spillet med lidt mindre pres på i den her tredje periode, rent defensivt, end de har behøvet i nogle af de andre kampe. Det kan hjælpe dem nu. Ja, helt klart. Og det, de skal gøre nu, det er, at de skal virkelig holde hovedet koldt. Vi er ved med at spille deres spil og ikke gå i stå. Der er ingen tvivl om, at Ekaterinburg, de vil lave en lille run nu her. Det vil være helt typisk. Og så gælder det om at få Blankenbergs og holde hovedet koldt. Vi skal ned og høre fra Blankenbergs assistent coach Mathias Bak. Mathias, en fantastisk tredje periode, og I ligger virkelig lun i svinget nu. Hvad skal I gøre for at vinde den her kamp? Vi skal blive lære at holde os til vores gameplan. Vi gjorde et godt stykke arbejde i starten af kampen med at holde glasen op væk fra bolden, og der så det rigtig godt ud. De har nogle gode spillere, og de kommer til at score en gang imellem, men så længe det er svære skud og svære scoringer, så vil man leve med det. Det er som om, I har brugt lidt færre kræfter indtil nu i de her tre perioder, end I har brugt i mange af de andre kampe. Presset måske lidt mindre intensivt. Kommer det til at hjælpe jer i den her fjerde periode? Ja, det gør det, men jeg synes egentlig også, at vi har været gode til at bruge bænken her i tredje kvarter. Vi fik mange bænkspillere ind af de udbyggede føringer, så kommer der et par starter ind og friske og kører på igen. Så det håber jeg, vi kan blive med. Årets NBA All-Star Weekend afholdes i Jazzens hjemby New Orleans. Her samles NBA's bedste spillere til en weekend præget af show og lækre højdepunkter. Det går videre på plads i New Orleans og sender direkte fra New Orleans Arena, hvor årets All-Star Weekend afholdes. Og vi har taget hul på fjerde periode her i Vejlbrigskov Center. Blankenbergs og Ural Ekaterinburg. Og det er altså Blankenbergs i førersædet med hele 14 point. Lærke op på pladen, og han fortsætter. Thomas Lærke med endnu 2 point. 66
52. Og det var 17. point til Thomas Lerche. Ja, og skuddet, det rammer ikke ringen, så der er ikke nye 24. Man kan altså høre Ville Tumanen, don't get carried away, we got to get stops. Og han har det så evig ret, de er nødt til at få nogle forsvarsstops. Men primært, Thomas, så skal de bare holde hovedet koldt nu og spille den måde, de har spillet på indtil nu. Nej, jeg synes, Mathias Bak siger det jo helt rigtigt. Altså, de har en gameplan, der har et koncept, der har virket, og det skal de blive ved med. Larsenov rundt om screeningen, 3 point på vej, og så får vi altså Lance Harris op i anden salt højde og tip den der i hen over Chris Christoffersen. Jakobsen giver den til Christoffersen, ud til Iversen, til Lerche, forbi Harris, rundt om Flis, hen over Flis. Ja, et svært skud, men igen et af de skud, hvor man siger, at det er sådan et skud, Thomas Lerche, han kan tage og kan score på det. Larsenov til kurven, og det er altså det, de kan med magi. Christoffersen trukket ud på magi, væk fra kurven, og så bliver der helt åben til Larsenov. Helt præcis. Pinden til Christoffersen. Tilbage til pinden. Det var kort. Ja, jeg kunne faktisk godt forestille mig, at hvis Ural de scorer nu, skal drive på de scorer nu, og så kan Bakken den time out. De er nødt til at få styr på det her. Flis hen over pinden. Og Teshin fejl væk fra bolden mod Andreas Jakobsen. Og skal de skifte forsvar, Thomas? Nej, det synes jeg ikke, de skal. Jeg synes, at det, de har gjort, har egentlig fungeret rigtig fint. Men de skal bare være mere opmærksom på at komme over og spille hjælpeforsvar, når det er sådan, at Chris han bliver trukket ud. Så skal dem stå weak side. Altså, de er nødt til at komme over og hjælpe mere. Og jeg synes, de skal tæt på kurven her. Pinden rundt om magi, men smider den væk. Ja, det, der gør ondt ved den her possession, det er, at man får ikke engang et skud. Larsenov ind i feltet, trækker en fejl på Andreas Jakobsen og får 2 straffekast. Og vi er kommet lige under de 8 minutter, Thomas. Så er 2 minutter spillet, og føringen stadig over 10 point her. Ja, men jeg bruger mig ikke om det, jeg ser. Jeg synes ikke, Bakken Værs... Momentum ind på gennem lejret. Jeg synes, jeg synes, de har været heldige i Bakken Værs. Med at de fik kaldt den forladende ankersfejl før, men jeg synes ikke, de kommer til nogle ordentlige afslutninger. De er nødt til at... Jeg synes, de skal komme til nogle afslutninger lidt tættere på kurven, og ikke nøjes med de her lange skud. Og hvem skal de så gå til i angrebet? Ja, jeg synes, Thomas Lerche ser rigtig godt ud, men de skal lige have bolden ind rundt omkring Chris, hvis de kan. Og så eventuelt få ned igen, hvis de gør der. Vi skal stoppe os ud til Salerts. 2 point! Morten Salerts! Jeg synes faktisk, at Morten Salerts har haft en meget vigtig indhop i den her kamp her. Har virkelig været en god spiller på bakken. Ud i hjørnet. Og Teshin brænder, og så er det magi hen over Christoffersen med den der følsomme venstre hånd, Thomas. Ja, og han hopper simpelthen så langt baglæns, så det er umuligt at følge med ham. Lærke over på Glasunov. Og så tager han den rundt om magi, forbi Glasunov, rundt om magi. Og 2 point på pladen med højre hånd. Ja, og det han er så fantastisk god til, det er, han kommer med højre hånd. Men han bruger lige sin venstre hånd til lige at holde Magis hånd væk, så han kan få afsluttet. Og Magi har faktisk brugt sig over det tidligere kamp, når vi får Lance Harris op. Og Chris Christoffersen med en fejl. Og god fejl her. Og godt spillet af Glasunov. Ja, vi får Lerche, og vi ser altså, han kommer ud med venstre hånd, og Magi har brokket sig over det flere gange, kan man se til dommerne. Og dommeren bliver ved med at fortælle ham, at han,
Han ligesom extender ikke armen. Han skubber ikke væk. Han holder bare sit eget, sin egen cylinder. Ja, og det er det, der er forskel på Lennon Angersbrandes nu. Det er, at hvis man bruger sin arm der og fjerner en anden arm væk, men så længe den bare er der for at beskytte, så er det helt lovligt. Artesian og Flis sætter sig ud. Ind kommer Baranov og Nikolajev på Ugerlig Katarinenburg. Det er også lang tid siden, vi har set noget fra Kenny Barker. Den her matchup er god. Bonds op. Barker med bolden her. Lopper den ind til Chris Christoffersen, men ikke højt nok. Til gengæld får Iversen fat i den, får den smidt tilbage til Lærke. Rundt om ryggen til Christoffersen. Og så får vi en fejl på Baranov. Og Lærke lige fancy nok til din smag, Thomas. Eller hvad? Nej, men jeg synes, der er nogle spillere i ligaen, som man ikke kan kontrollere 100%, og Lærke er ingen af dem. Chris Nielsen fra Randers vil være en anden spiller i den danske liga, som de vil altid have lyst til her. Og afleveren fejler i virkeligheden ikke noget her. Han siger jo, at Chris Christoffersen, at den skal op over navlen, hvis han skal have en chance for at gribe den, og det var den her. Magi mod Christoffersen, får den smidt ud til Bakker. 5 på skuddet. Bakker ud til Lærke med 1 på skuddet. Og så har vi Lance Harris i højt tempo. Rundt om Bakker. Og så trækker han en fejl. Det er skud, som Thomas Lærke får hernede. Det ser ikke, det ser ikke komfortabelt ud. Det er sådan, at han mangler lige lidt ben, og det bliver lidt plat. Og Han havde ikke kunnet beskudde. Ja, men det er rigtigt nok. Derfor skal han stadig ikke på benene med, ikke? Det er en træner, der taler her. Og rigtigt. Prøv at høre. Og Harry smider den væk. Han skal have den ind til Magi. Stjålet af Lærke og Bakker i fællesskab. Bakker rum. Så får han en helt frit layup. God screening af Chris Christoffer. Kenny Bakker med 2 point. Og de prøver at holde bolden væk på Blasenov. Magi har den. Og han stopper op, og Chris Christoffersen, han både opgiver og dækker op, og opgiver reboundet. Blasenov til Magi. Ligger ned til Harris. 2 point og en fejl for Thomas Lærke. Godt spillet af Magi her. Og Koli kommer på banen nu i stedet for Chris Christoffersen. Og han er faktisk, Thomas, blevet fanget en lille smule på mellemhånden et par gange her. Ja, det er rigtigt, Chris. Det er rigtigt. Og jeg tror, at det, han har brug for nu, det er lige at komme ud og få en puster her, og lige at få at vide, hey, nu er det altså nu, det gælder, og så ind til de sidste 3 minutter her kamp. Hvis han får lov at sidde så længe. Koli med rebounden. Lidt på det her, Okoli. Bakker. Presser skuddet og rammer ingenting. Harris. Baranov. Og han laver skridt. Og bank med det. Jeg vil ikke sige, at de er heldige her. Men de er inde i en periode, hvor de har smidt kampe væk. Ja, lige præcis. Og det er det, vi snakker om, at den er, så længe de kan holde det her forspring, jo længere tid det går, og det siger sig selv, at jo større chance har de for at vinde kampen, men det er vigtigt, at de har et... Hvis vi lige skal se situationen her, Lærke og Ville Tumanen, og Lærke, han siger lige, ikke nu, giver ham lige en løftet pegefinger og siger, ikke i øret på mig nu. Jeg ved godt, jeg har gjort noget dumt. Og Lærke bliver så her efterfølgende taget ud. Men det er nok også en kort stund. Det er helt klart for lige at vise, hvem det er, der bestemmer. Goalie til Bakker. Bakker med 3 point. Og Flis på rebounden. Og det her, Thomas Johansen, det er jo noget, her hvor Blas eller Kochakin er tæt på at få lære op og fejl. Lige det her mønster med Bankenbergs, vi har set det før, de har haft føringer før, og jo tættere vi kommer på slutningen. Jeg vil ikke sige, det er gummiarm, men det er også træthed, og det er international basket, og det er højt niveau, men de har altså smidt nogle kampe til allersidst. Ja, men det har de, og det,
det er jo også det, når jeg snakker med Bakke Bass i sidste gang med Tim Sparks, så siger han altid, at det vigtigste det er bare, at de er der til sidst. Og han ved godt, at det er svært, og de har nogle af de her kørende her. Men hvis de kan være der med 3 minutter igen, så har de chance at vinde kamp, og det tror jeg, han har fuldstændig ret i. Og det er svært at sige hvorfor, men Bakke Bass, et uerfarent hold internationalt. Her hvor Flis han ryger ud i dommerbordet. Men det er de små ting, og der er mange af dem lige i øjeblikket. Ja, det er der, og jeg ved ikke, om man skulle tage en time-out for lige at få styr på tropperne. Men hvem, altså jeg ved godt, vi har talt om det før, hvem skal det komme fra nu? Hvem er det, der skal have bolden? Jamen jeg synes, at det er Kenny Barker. Han har haft en god periode på et tidspunkt i kampen, og han skal have den igen. Men jeg synes ikke, han skal nøjes med at skyde de her træer hele tiden. Jeg synes, vi er nødt til at komme lidt tættere på kurven. Problemet er nu, at Christian sidder ude. Så det er ikke lige så nemt at få muligheden for at drive, muligheden for at få et frit skud. Sparker på bolden her over for Dimitri Flis. Og så sover hjælpeforsvaret. Og Bakker på trods af pres fra Klutschnikov får den smidt i. Flis ned i midten, og den der! Den på Quincy Okoli blokeret med albuen, Thomas Johansen. Ah, men det er jo sindssygt. Vi får først Bakker her. Han skulle have haft lidt ekstra straffe der. Men og det så her... får vi Okoli. Ah, det var med hånden, og det lignede albuen. Og vigtigt, at den ikke går i den der. Der er de heldige Bakker. Nikolajev, masser af kontakt, men det har der så været i begge ender. Det er noget af det, som de giver lov til i de her internationale kampe her. Og det er også en af grundene til, at Chris han er så effektiv. Han får lov til at lide lidt mere, end han plejer i den danske liga. Får vi en fejl inden skuddet. Nikolaj Jørgensen og 2 kast til Dimitri Flis. Og Lance Harris tjekker ind. Bakken bæres med 5 holdfejl, og derfor straffekast nu til Flis. Uralik kan tage indvåg med kun 2 fejl i den her periode. Ja, vi ser Lærke i billedet. Og skal han på banen igen nu her, Thomas? Ja, det skal han. Det skal han. Og det skal Chris Christoffersen også. Iversen. Og han smider den lige til Kortjakin. Til Harris. 2 point og en fejl. Og igen, det er de små ting, Thomas. De får ikke brugt skuduret. De kommer knap nok over midten. Og det er de små afleveringer her, hvor Nikolaj Iversen blindt kaster den til Kortjakin. Ja, i princippet er det lidt det samme, de gør som Bakken Bærsker ved deres modstandere. De får bolden ud af gardens hænder, og så kommer der tøvende også. Nu er det et 6-spring forspring til Bakken. 3 minutter og 30 sekunder tilbage. Bakker over for Harris. 6 på skud og Bakker hen over Harris. Den er kort. Til gengæld får han den tilbage. Og lægger den op. Og så kommer Quincy Okoli hen over venner og fjender. Og kaster den ned. 78-70. Jamen, det er fantastisk at se. Og lige præcis der, i de her sidste 2 minutter, der har han virkelig haft sin berettigelse. Oh, til gengæld, Klutschnikov. Vi har ikke set ham hele kampen, men det her, det kan han. Ja, men hvad var det, vi snakkede om? De skal nok lave et run. He's a shooter. If there's a switch on 14, you don't give him a 3-point shot. Hey, now let's run transition so that Brandon, you start from the 5 spot. You start from the 5 spot. You start up. Yes, yes. And if we have to, let's say, if we got 10 seconds, let's not go into that dribble 101. Bring the ball up, play head.
You guys don't go too wide, because you're not sure to stay on the block. And when I come, just cut right there. So we can't play both of us. But stay on the block, don't go too far. Now we go far, we got a rebound better. Let's go, man! We don't have to worry about nothing. We got the fire, and we got it one hell of a. Vi tager hul på de sidste 3 minutter af kampen, når bolden bliver spillet ind her. Bang Bears med en 5-pointsføring. På banen i øjeblikket, Kenny Barker, Brandon Penn, Morten Salert, Thomas Lærke og Chris Christoffersen. Og aggressivt i Katrineborg forsvar her. Salert rundt over Klynsnikov og 2 point. Morten Salert, og han har været forrygende i dag, når han har været på banen, Salert. Kochakin ude i hjørnet til Flis. Han har ikke ramt en træer endnu i dag, og det gør han heller ikke her. Han rammer slet ingenting. Bakker rundt, og Kochakin med en fejl. Og der er virkelig meget kontakt her, og de får lov til med en fantastisk godt lagt de her af Morten Talert. Kenny Barker slår ud af Flis. Flis, som er 0 for 5 bag 3-pointslinjen i dag. Jeg synes, det er meget mærkværdigt, at Lance Harris og McGee sidder på bænken med 2,5 minutter tilbage. Bolden tippet ud igen. Eller også er det fordi, at de skal have i holdfejl. Bakker på Bli, Kochakin. Og på bladen er 2 point. Kenny Bakker med masser af råstyrke og masser af balance. 2 point på pladen af Kenny Bakker. Blasunov. Den er lang. Flis. Op under Chris Christoffersen. Ingenting, Morten Salert. Og Flis, han har virkelig ikke skudt mange rigtigt i dag. Ikke i dag, nej. Det har han ikke. Bakker ind til Christoffersen. Og så går han op og dunker 2 point i kurven. Og så får vi en timeout til Ural i Katarinenburg. Og så står de op i Valborgsgårdhallen. Og man kan sige meget om Chris Christoffersen, men når han spiller godt på det her niveau, så er der få som ham. Altså, og så kan han spille i alle ligaer, det jeg mener, når han virkelig spiller godt. Vi hører, hvad Ville Tumann har at sige. Chris is still playing down, but start a little bit higher. Start a little bit higher, and then just protect the rim. If the guard goes to the rim, then can you switch? Yeah. One on one full court, no shadow. Okay, and pick and roll with Chris. Yeah. Off the ball with hey, the drive. Remember, everything else is a switch. All you four guys, hey, all you four guys is a switch. All you four is a switch. Remember, hey, every time we need a press break, you take it out. All three to the ball, to the ball. Ja, det han snakker om, at Ville Tumann, det er altså, husk at komme mod bolden. Og i forsvaret, at Chris han skal beskytte kurven. Og ellers skal de ud på skytterne. Og træner Oleg Okulov, han holder altså stadigvæk sine 2 amerikanske heste, Harris og McGee, på bænken. Blasunov, 3 point. Og så gik det fra en 11 points til en 8-pointsføring. Og højt pres her på Katrineborg. Bakker til Salert, til Penn. Og så prøver han at smide den ned i hovedet på Flis. Flis argumenterer for, at han bruger sin venstre arm til at fjerne ham.
Det er opportunistisk forsøg her. Ja, det er det. Ja. Den ville han aldrig få lov til at score på. Til gengæld måske meget godt valg, fordi de er nødt til at fejle ham. Ja, helt klart. Helt klart. God fejl. Jeg har lidt nemmelsen, at vi ikke får vores to amerikanere at se igen fra Ekaterinburg. Pænt store scoringer her. Åbner kampen op til 10 point, hvilket er vigtigt, fordi det gør det til 2 possessions. Penn stjæler den, og så får han lov at dunke her. Brandon Penn kaster den ned igennem ringen, og banken bærer sig altså op med 12 point med minutter 24 tilbage. Det ser ud som om, at vi får en aarhusiansk sejr her i aften i Valborgsgårdhallen. Og Flisten, han prøver og prøver. Og jeg tror, Brandon Penn landede lige oven på hovedet af ham. Vi får Brandon Penn steal her, og Nikolaj fanger ham ikke, og Penn med 2 point på den nemmeste måde for ham. Det vil ikke være det nemmeste for dig, Thomas. Ja, jeg ved ikke, hvor vildt det står. Råber og skriger på sidelinjen. Man kan høre om hele halen. Og Brandon Penn stjæler den endnu en gang. Og så får vi en fejl på Klitschnikov. Og han er ikke glad derude, Okulov, på den russiske bænk. Selvom det har været meget svært at tyde hans mimik sådan igennem kampen. Jeg synes, han ser ikke glad ud for mig. Men sådan så han også ud helt i starten, tænker jeg. Og Bakkenbergs tabte altså med 14 point i Ekaterinburg. Og vi ved fra første runde, at de her indbyrdes kampe, de kan blive utrolig vigtige. Ja, så det gælder for Bakkenbergs om at blive ved med at klø på. Det bliver gældt for Bakkenbergs om at vinde med mere end 14 point. Det er ikke sikkert, at det får nogen som helst betydning, for de skal vinde resten af kampene, hvis de skal have en chance. Men det kan få en betydning. Det kan det. We need to win by more than 14. We lost by 14, we need to win by more than 14. Hey, listen! Sideline! You pick up your own man! Your own man! Nothing special, man to man. Switch all the screens, switch! No side, no down, no up. Switch! Switch! Switch early, switch aggressive. Play 1-on-1, get the rebound and go. Make them take time off the clock like Kenny said, protect the lead first. We need stops, we need rebounds. The regular one, the point guard's coming off too. You're the last guy, so you're going to end up with point guard. And I got the bottom guy, you got the next guy, all right? So talk again, we're talking to Quincy. Switch up, let's go. Thomas and Morgan. Og det vi hørte han sagde, Ville Tumann, det var we gotta win by more than 14. Ja, lige præcis. Det er jo dejligt, fordi det betyder jo, at han tænker sig at vinde de sidste to kampe også. Selvfølgelig. De sidste to kampe er altså en kamp i Minsk mod Smoky Minsk. Og en kamp i Finland mod KTP Kotka. Klitschnikov med en lang træer. Ingenting. Blasunov angriber. Ud til Korchagin. Rebound Brandon Penn. Bakker til kurven hen over Flis. Den bliver blokeret. Blasunov. Ud til Nikolajev. Og så får vi en fejl på Korchagin. Ja, og Ekaterinburg, de kan simpelthen ikke købe en scoring lige nu. Og da de er i holdfejl, så er det Thomas Lerche får med 2 straffekast. Han har indtil videre scoret 19 point. Kun overgået af McGee med 20 point. Nej, undskyld, Lance Harris med 20 point. Og hans egen holdkammerat.
Kenny Barker med 22. 2 og begge 2 bringer altså Bakkenbergs foran med 16 og bringer sig selv op på 21 point. Lars Unaf rundt om Iversen. Jørgen til Kortjagin. 3 point. Og Bakkenbergs tager så en timeout. 24,6 sekunder tilbage her i hallen. Det vil sige, at de kan holde bolden til sidste skud foran med 13 point. En god bold på bolden. Lad os høre, hvad Ville Tuminen har at sige. The ball on the offensive end. We're down 13, we need to score. Up 13, we need to score. We're gonna take all the time away from the clock. All the time away from the clock. Then we're gonna let Thomas play one-on-one from the, Kenny or Thomas. Depends on which one you want. You can decide. And we're gonna play that everybody else is wide. When the shot goes up, one of you who's not playing one-on-one sprints all the way back and there's no long pass. No foul. Morton, same thing, sprints all the way back. Get the ball inbound. Just get the ball inbound. Everybody, start from the line. No, let's play normal sideline. Get the ball inbound. After the screen open up, get the ball inbound, time to come down. Let's go. Ja, så det vi hører Tuminen sige her, Thomas, det er altså, selvfølgelig de skal have det sidste skud, men de skal også sende folk tilbage, så de sikrer sig, at det ikke kommer en lang aflevering, når de har taget skuddet. Ja, de skal være helt sikre på, at ikke Katrine, hvor de ikke scorer på den her possession. Man kan sige, man kunne godt have tænkt sig måske, at de skød med så meget tid, at man kunne nå at angrebsrebounde. Men 5 sekunder dømt. Og bolden er så til Ekaterinburg. Kenny Barker skal altså begynde at drible. Ja, lige præcis. Eller aflevere. Og han kommer til at stå i det værst tænkelige sted, lige ved midterlinjen, lige over midterlinjen, helt ud siden. Og den her, den forstår jeg så ikke. Klyschnikov. Med endnu en træer, og så er det ligesom på plads. Ja. Men de havde ingen grund til at skyde. Nej. Barker rundt om Klyschnikov. Og Flis stjæler den. Og så slutter det hele med Artesian, der scorer 2 point på Hohen. Så får vi et slutresultat, der hedder, 92-84. En Bakkenbergs sejr, Thomas. Selvom den ikke løber 14 point, så var det en fantastisk, fantastisk sejr på Bakkenbergs. Ja, det må man sige. Det var fuldt fortjent. Jeg synes, de spillede en forrygende kamp. Og der var så mange mennesker, der bydde ind. Jeg synes, Morten Salers spillede ikke særlig meget, men når han var på banen, så gjorde han en stor forskel. Fantastisk, at Bakkenbergs kan vinde en kamp i top 16. Og et russisk hold, som kom hurtigt bagud, kom tilbage, kom bagud igen, og så havde de ikke rigtig noget svar. Nej, og så giver de op ret hurtigt, synes jeg, at deres amerikanere sidde på bænken de sidste 3,5 minutter kampen. Meget uforståeligt. Og mange store præstationer i dag af Bakkenbergs holdet. Vi talte om Salers, men Chris Christoffersen. Jamen, jeg synes, der var rigtig mange, der blev ind, men Poli ikke er... Ja, ikke at forglemme, da det var med, rigtig vigtigt. Med super highlights, gode rebounds. Der var rigtig mange i dag, der lavede en rigtig god indsats. Og Okulov i billedet her, den russiske træner, hans hold havde altså vundet alle 3 kampe i mellemrunden, eller runde 2, inden de kom her. Det kunne ikke fortsætte. Nej, og det kan da godt gå hen og vise sig, at det var et rigtig ærgerligt nederlag for dem, kan man sige. Eller de lå jo rigtig godt i spidsen der, men nu kan det godt være, at de skal til at kæmpe mere for at gå videre til 8-finalerne, eller er det kvartfinalerne, tror jeg. Og Bakkenbergs skal altså vinde de resterende 2 kampe, som begge er på udebane, hvis de skal gå videre i den her turnering. De skal til Minsk, og de skal til Kotka i Finland. Kan de det? Ja, det kan de godt, men det bliver rigtig, rigtig svært. Og som jeg sagde, jeg tror, at den her, den skulle de vinde på hjemmebane, og nu giver det håb. Men at vinde i Smoky Minsk, det bliver virkelig svært. Jeg tror mere på den i Finland. Smoky Minsk, som jo altså faktisk ikke spiller i den hvide russiske liga til daglig. De spiller i sådan en
en østeuropæisk liga, og så kommer de ind i turneringen i semifinalerne som sådan et jamen, som sådan et fast element. Ja, men altså de spiller den her VTB-ligaen, den de spiller jo, de spiller altså mod CSKA Moskva og Litas fra Litauen, som er top klubber i Europa. Så det er vi skal ned og snakke med den vindende træner, Ville Tummanen fra Bang & Bears. Ville Tummanen, a fantastic victory. Try to describe the second half. We had the game under control, I think, for most of even the first half. We just had a bad two-minute lapses where we started doing the wrong things and then they made the run. A team like that is always going to make you pay if you deviate from your game plan. But overall, I think most of the game we had the things under control. And of course, at the end, we were trying to win by more than 14. Because that was the spread in the first game, but I mean, we just gotta be really happy that we score 92 points against a team like this and we're actually able to win. I will not say that you've had problems finishing off games, but you've been challenged in this Euro Challenge Cup. But today, when you were mostly challenged and they were coming back, Quincy Okoli came in and made some key plays. I think we had a lot of guys making key plays. Thomas went to the basket, got a layup. Kenny went to the basket, got a layup. Morten went to the basket, got a layup. I think we, and then Quincy had the full-o dunk. So I think our problem has been that we become too passive at the end of the game, and that's when you become passive, that's when bad things happen. But I think today, for most part, we kept attacking, we kept going through the basket, and that's how you keep the intensity up, and we were able to score enough points. And I know we've touched upon this player before, Thomas Lerge. He's had a lot of good first halves and not very many good second halves in this Euro Challenge, but today, from our point of view, he was fantastic. Put some words on him. Well, I guess that was you put the words on him. Like he's great when he's great, and then when he kind of drifts off, then he's not as good. But I think with him, he's been settling for too many jumpers, and he's not been going to the rim as much as he did before. And I think he's become that passive guy also. And today he was going, he's really attacking the basket. And he was going through the rim, and when he does that, then the jump shots open up as well. Okay, Ville, last question. If you have to advance in this tournament, you'll have to win the last two games. Is that possible? If I remember correctly, we have won in Finland before, and then the last game in Minsk, let's just see about that, but let's take it one game at a time. Actually, we have two games before we go to Kotka, so it's a long tournament still. It's a long way off, and I think we just take it one game at a time. Der venter en ny klassiker i dansk basketball, når Team FOG Næstved får besøg af Svendborg Rabbits i basketligaen. To point, og så er det lige i Næstved. I 60-60. Han har været rødglødende her i Næstved. To point, og Svendborg tager føring. De to mandskaber har tidligere haft mange intense og spændende opgør, så må ikke vi kan vente os endnu en lækker bisken. Se med fra klokken 19 på din basketballkanal DK4. Ja, altså Ville Tummanen, som med ros til hans hold og med rette, og med ros til mange spillere, Saler, som vi har talt om, men også Kenny Barker, hvis vi skal runde ham lige hurtigt. En monsterkamp af Kenny Barker, synes jeg. Jamen, jeg synes faktisk, at der var så mange positive indslag i den her kamp, at Kenny Barker gør det også fantastisk godt. Har nogle layoffs dernede, hvor der er så meget kontakt, og formår at holde kontrollen og alligevel lægge bolden i kurven. Der var rigtig mange positive og ligge en masse defensivt pres. Da de var mest presset faktisk, kom man ind og lagde noget pres, stjal nogle bolde, ham og Brandon Penn, en anden spiller, som ikke var god i første halvleg, men som var rigtig god, da det skulle afgøres. Jamen, nærmest afgørende, kan man sige, ikke? Med 2-3 steals i træk, kommer ned og laver nogle gode plays. Altså, der var bare så mange, jeg ved ikke, vi kan ikke fremhæve dem alle sammen, men alle kom ind og var klar til at spille den her kamp. Og vi skal jo fremhæve en, Thomas, hvis vi skal vælge en kampens spiller, og der var en, synes jeg, som var bedre end de andre. Han var ikke den, der scorede mest, men næsten. Thomas Lerke. Ja. Jamen, Thomas Lerke. Ja. Og vi har snakket om det mange gange før, og Ville Tummanen har også sagt, at når han spiller godt, så har han Euroleague potential. Og han er en fantastisk spiller. Utrolig atletisk. Og har enormt stort talent. Og der er ikke nogen tvivl om, at Thomas Lerke, han er i Danmark på et visit. Han skal nok komme ud i Europa og spille. Ja, og han spiller, som jo vi taler om det Euroleague level, ikke kun fordi, at han er så atletisk, men også fordi, hans tempo skifter godt, hans skud er godt. Han kommer ned, vi ser ham dunke her. Altså, han har ligesom hele pakken. Han er en rigtig, rigtig dygtig forsvarsspiller. Lige præcis. Og det skal man have, hvis man skal ud og gøre sig gældende, altså vil sige, på et højere niveau. Ja, og vi ser ham her over for træneren med lidt kant, men det er vel også det, som måske sætter ham
sætter ham ved siden af, altså måske lidt over de andre spillere, det, der skal jo også lidt kant til, ikke? Jo, det synes jeg, og vi oplever det nogle gange. Jeg nævnte Chris Nielsen som en spiller i Danmark, der også har noget kant, kan man sige. Og de kan noget andet og noget specielt, og det er uventet, og Thomas Lerke, han er en af dem. Vi skal ned og snakke med netop kampens spiller, Thomas Lerke. Og Thomas, en fantastisk kamp, tak. Og en fantastisk afslutning. Hvordan ser du kampen? Vi holdt niveauet op igennem hele kampen. Vi har de kampe, vi har tabt i fjerde periode, der er vi blevet lidt nervøse, så tempoet lidt ned og så videre. Det gjorde vi ikke i den her kamp. Det var som om, I ikke spillede med lige så hårdt forsvarspres, og I så lidt friskere ud i anden halvleg. Og specielt dig, som jo har sat rigtig mange flotte første halvleg sammen i den her turnering. Men og nu satte en super anden halvleg sammen. Hvordan var det at være derinde? Ved du hvad, men vi har haft en rigtig lækker uge. Vi har haft 2 dage fri for en gang skyld, så vi har rigtig friske ben, og vi hopler, og vi kan dunke, og jeg ved ikke hvad. Det er lækkert. Ja, apropos dunk, du havde et meget fint dunk der. En anden ting, som din træner han fremhævede, det var, at du kom mere til kurven. Og du ligesom skød mindre færre hopskud i dag. Var det bevidst, eller var det bare som spillet kom til dig? Nej, det er som spillet kom. Jeg skal altid brokse over et eller andet, så jeg ved ikke, jeg spiller bare. Så i dag, så var det lige lay-off, sådan der gik i. Og jeg tror faktisk ikke, han prøvede at brokse. Jeg tror, han prøvede at forsøge at rose dig. Vi vil også gerne rose dig, Thomas. Du spiller en fantastisk kamp. Du er kampspiller. Tak skal jeg. han skal altid brokse lidt. Han er der stadig. Okay. Thomas Johansen, hvad hedder det? Nu havde vi lige intermezzo her med Thomas Lerke, men altså han er en spiller, han er aldrig helt tilfreds, selvom han er glad. Nej, der var de der kampe, hvor han havde en eller anden, jeg kan ikke huske, hvad det var for en kamp, han havde en dårlig kamp, og så havde han nærmest sovet i halen, ikke, og havde skudt og skudt og skudt, og han er en fyr med kant, som du selv siger, og han er aldrig tilfreds, og det skal man heller ikke være, hvis man skal nå det fulde potentiale, kan man sige, som han har, så skal man blive ved med at arbejde og blive ved med at blive bedre og bedre. Årets NBA All-Star Weekend afholdes i Jazzens hjemby New Orleans. Her samles NBA's bedste spillere til en weekend præget af show og lækre højdepunkter. DK4 er på plads i New Orleans og sender direkte fra New Orleans Arena, hvor årets All-Star Weekend afholdes. Weekenden åbner med et opgør mellem nyeste spillere i NBA, hvor den ungdommelige energi rigtig kommer til udtryk. Lørdag kan du se de skarpeste skytter og de vildeste atleter, når der skal afholdes den årlige 3-points- og dunkekonkurrence. Weekenden rulles af med den klassiske All-Star-kamp, hvor de bedste spillere fra øst spiller mod de bedste spillere fra vest. Du kan naturligvis se hele weekenden her på DK4. Vi viser Rising Stars Challenge natten til lørdag, 3-points- og dunkekonkurrencen natten til søndag og selve All-Star-kampen natten til mandag. Ja, det er altså All-Star Weekenden, som løber af stablen netop den her kommende weekend. Bakken Bears, de har spillet rigtig mange kampe, de spiller i dag, og de får en sejr. Hvad kommer det til at betyde for dem? Nu skal de jo spille allerede på torsdag igen i Falcon. Og et meget hårdt program, de er nødt til at sidde nogle spillere, men det hjælper vel lidt, når man får en sejr, Thomas? Jo, det giver selvfølgelig noget selvtillid, kan man sige, og det tror jeg er rigtig vigtigt for dig, men vi har jo set, at den her Eurochallenge-turnering på Bakken Bears har kostet nogle kampe i den danske liga. Og de har 2 kampe tilbage, som sagt. De skal til Minsk, og de skal til Kotka i Finland. Hvad tror du, de kommer til at smide mange flere kampe i den danske liga? Er det svært at holde fokus? Er det svært at holde fysikken klar? Ja, jeg tror, det kommer lidt an på, om alle er raske, kan man sige. Om sådan en som Chris Christoffersen, skal han spares lidt, eller spiller han, eller hvordan? Og hvis de vælger at spare, så tror jeg godt, de kan smide en kamp mere i den danske liga. Men det er ikke så vigtigt, kan man sige. Det har været helt fra starten af har Bakken Bears sagt, det er Eurochallenge, der er vores primære fokus lige nu, og det er det, vi har fokus på. Og hvis det koster nogle kampe, så koster det nogle kampe. Bakken Bears, der har et meget stramt program med rigtig mange kampe. Det har vi også her på DK4. Vi har rigtig mange basketballkampe til jer. Hvis vi kigger på den nærmeste fremtid, så har vi altså All-Star Rising Stars-kampen. Fredag nat kl. 03, så har vi All-Star Saturday Night med dunk-konkurrence, med 3-points-konkurrence, med Shooting Stars. Der bliver super underholdning. Det er lørdag aften 02:30, og så er det altså søndag aften selve All-Star-kampen kl. 2. Der er masser af genudsendelser hele weekenden og mandag. Torsdag, der tager vi så til Næstved for at se Næstved mod Svendborg Rabbits. Næstved, der er på vej op og stormer frem i øjeblikket. Og så har vi altså Oklahoma City Thunder mod Los Angeles Clippers den 23. i anden kl. 19 og Miami Heat Chicago Bulls kl. 21:30 begge kampe på DR3. Og Thomas, hvis du ser på det her program, hvad glæder du dig mest til?
Jeg synes efterhånden, der er så meget basket, at nogle gange så glemmer jeg at sætte til optag, og jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg synes, det er fantastisk. Det hele er fantastisk. De der meget, meget sene kampe, dem har jeg svært med at holde mig vågen til, så jeg plejer gerne at se genudsendelserne. Men hvis jeg er klart mest til dansk basket. Vi er glade for, at Thomas Johansen holdt sig vågen i dag. Der var masser at holde sig vågen til. Vi fik en banken værst sejr i en forrygende kamp fra, hvad hedder det, Aarhus. Er det Thomas Johansen, Jens Lavlund og resten af DK4, der takker af og ser på gensyn. Yes, thank you.